Altså, jeg hedder Leo Mikro. Jeg er 34 år gammel og født af jødiske forældre. Jeg var også op i Landbæk, og da jeg var 2 måneder gammel, jeg følte lidt for tidligt, så blev jeg omskåret mine forældres soveværelse. Der kom en mand, der var 13, omskar mig. Min far besvimede. Min mor begyndte at græde, og så gik han hjem. Siden da, cirka et halvt år siden, der har min mor fortrudt beslutningen om at få omskåret. Hvis I har lyst, så kan I se en dokumentar, der hedder Omskåret mod sin vilje, som jeg er med i. Det, jeg synes, der er vigtigt, når man taler her emne, det er at gøre sig klar, hvad handler det egentlig om. Fordi der er virkelig mange forskellige retninger, som en debat kan gå i. Det, jeg mener er centralt for det her område, det er, at det handler om børn. Så det handler om et barn. Det handler ikke om religion, eller om onkler og tanter og kulturelle traditioner. Men først og fremmest i centrum af hele problemstillingen er et barn. Og jeg har taget et billede med, for at minde os om, altså, hvem det handler om. Når sådan et barn her kommer til verden, så kunne man spørge sig selv, hvilken situation er det her barn i? Og det er forsvarsløst og totalt afhængig af forældrenes valg og dispositioner. Det her barn, det har intet filter med hensyn til, hvad det tager ind. Og de begivenheder bliver udsat for at fylde hele barnets horisont. Det her forældrens opgave, som jeg ser det, det er at sikre det her barn absolut fysisk og psykisk eksistensberettigelse. Og sørge for i alle deres handlinger at understrege det over for barnet og over for sig selv. Jeg vil godt tænke mig at komme med et eksempel. Lad os nu sige, at ham her, den nuttede hund, faktisk var det lokale. Det var helt konkret her, lige her imellem os. Og lad os så sige, at en eller anden i salen besluttede sig for at skære en vink af barnet. Lad os nu undlade forhånden, men en anden vink. Så ville jeg personligt reagere over for den her vink. Jeg ville skride ind, jeg ville prøve at stoppe det, jeg ville sige, hvad foregår der? Stop! Når man så taler om forhuden, så er det et stykke af kroppen, som er, området her seksuelt ladet, om jeg så må sige. Fordi at kønsorganer handler om gang til seksualitet. Det vil sige, man skal ikke bare ind i en tilfældig del af kroppen, man skal ind i en del af kroppen, som handler om barnets seksualitet. Og spørgsmålet er, ville vi gribe ind, hvis det skete lige her? Og jeg har efter at studere emnet i cirka 10 år, virkelig tænkt meget over at tale med mange mennesker, kommet frem til en meget simpel konklusion, som er, ja, selvfølgelig ville jeg gribe ind, hvis der kom nogen her og prøvede at skære i et barn, lige så vel som jeg ville forsøge at gribe ind, hvis nogen forsøgte at skære i en hvilken som helst anden af jer herinde. Fordi vi har jo alle sammen været børn. Der går en lige linje fra selv til det barn, vi var i gang. Og jeg må så med sorg konkludere, at jeg er blevet skåret i som barn, hvor ingen greb ind. Det vi så ender med her, det er i realiteten to forskellige verdensbilleder. Det er en af de eneste ting, jeg nogensinde er blevet enig med i en omskæringsforetagende, det er, at jeg sagde til dem, ved du hvad, det her er simpelthen to forskellige verdensbilleder. Og hun sagde, ja, det er det. I det ene verdensbillede, der har forældrene ret, at de har faktisk råd ret over barnets krop, og kan, hvis de vil, for eksempel ved at henvise til en religion eller andet, skære en del af et barns krop. Det verdensbillede siger, at det er tilladt, at man manipulerer kirurgisk med børns kønsorganer. Det vil sige, at hvis man kan det som forældre, så tilhører barnets krop forældrene. Og barnets liv gør det også. Det andet verdensbillede, som jeg bekender mig til, det siger, at barnets krop og barnets liv er barnets. Forældrene skal hjælpe og vejlede barnet til at blive et suverænt individ, der selv bestemmer over sin krop,
Og det medfører, at vi bliver nødt til at stoppe omskæring. Ikke for at træde over tæerne, men fordi, at det er det bedste for børn. Tak skal I have. Nu giver vi ordet til Martin Krasnik. Værsgo. Nogle af jer vil jo nok kende ham fra fjernsynet. Jeg vil bare sige velkommen til mig, så det glæder mig, at jeg i dag kan sige velkommen til ham. Værsgo. Jeg ved også, at nogen bruger lidt mindre tid end det næste, så har de næste, så er det ekstra. Nej, sådan virker det ikke. Sådan gør det heller ikke noget sjært. Jeg har lige hørt til virusversion. Det er jo en version, derudover der er cirka 1,2 milliarder andre versioner af den, vi siger, at være omskåret, og det ser man jo i verden, der cirka er omskåret. Man kan også gøre dem, hvis vi kræver ved det, skulle udvide høringen her lidt, så kan man gøre omkring 1,2 milliarder forskellige historier. Jeg tror, at langt de fleste af disse mennesker vil mene noget andet end at leve. Det gør jeg også selv. Min egen omskæring var lidt utraditionelt. Faktisk minder den lidt om leves, men jeg har også født for tidligt i sommeren 71, hvor de fleste andre jødiske drengere jo fik lavet det her snit. En rabiner, jeg selv blev lagt i narkose og omskåret af det bøger næse i hals. Det var helt klart til det, fordi jeg var født så tidligt. Sådan er jødedommen faktisk meget praktisk, så kan man sådan, vente til, at man er helt klar. Og igen, så på sygehus var der så tilfældigvis en jødisk bøger næse i hals, og så er okay, så det her jødedom for sikkerheden. Og der blev så lavet det i fuldstændig rigtigt. Men for det, de sad ikke ved siden af i sekretærens kontor, og så sagde jeg, at der var nogle hebraiske bønder over samtaleanlægget, og vi bare svarede over samtaleanlægget, og mor, hun skrev rigtig det meste af tiden, men så siger historien, og det har vi talt meget om. Jeg har også omskåret min egen søn, og der er der sikkert nogen, der vil tænke, der vil sige, hvorfor har han dog gjort det? Han er erklæret ateist, betonateist, et gudløst væsen, og han har omskåret sin søn, altså fordi jeg tror på Gud. Det er det selvfølgelig ikke. Det er fordi, at jeg er jøde. Jeg er stolt af at være jøde. Det er sådan, vi gør hos os af historiske og kulturelle årsager. Jeg ønsker ikke at udelukke min søn fra dette fællesskab. I har i dag indkaldt en masse vidner, der skal gøre klogere på omskæring. Hvorfor vi gør det, hvordan det sker osv. Vi skal gerne forstå dette irrationelle middelalder i skik. Men her er min pointe, at omskæring overhovedet ikke handler om os jøder eller om muslimerne i Danmark eller i verden. Det handler om jer danskere. Omskæring handler nemlig om noget, I kender virkelig, virkelig godt. Det handler om medlemskab. Det handler om at høre til et bestemt sted i en bestemt historie. Og den historie er kulturel. Den er religiøs. Den handler om familie. Den handler om mødre og fædre og sønner. Den handler om identitet, og den handler om fællesskab. I ved godt, og nu lægger jeg det op og siger, vi danskere ved godt, hvad det vil sige, at høre til i et fællesskab. Det gør vi nemlig rigtig meget ud af i Danmark. Vi taler hele tiden med uafladende om det danske fællesskab. Jeg tror, at danskerne er en af de mest hyppigt brugte ord i offentligheden. Danskerne dit, danskerne dat, danskerne vil det ene, danskerne vil det andet. Der er en politisk kamp om at repræsentere dette stærke fællesskab, som alle elsker danskerne. Vi er en af de stærkeste fællesskaber på jorden. Det er fællesskab, der er blevet op i mange hundrede år. Det er fyldt op til bristepunktet med vaner og ritualer, som virker fuldstændig umulige at forstå for andre end dem, der tilhører det fællesskab. Her i Danmark til, der bryder vi altså ikke om forbud mod alt muligt, for eksempel. Så derfor dyrer vi gerne nogle år tidligere end andre fællesskaber og folkeslag, der forbyder ting, som er farlige at spise, eller usunde at spise eller drikke. Vi sætter også vores børn i vuggestue fra de bitte, bitte små, selvom vi nok godt ved, at det vil være bedre for dem at blive på og længere end hos deres mor og far. Men sådan gør vi nu engang her i Danmark. Vi propper alt muligt i de her børn, som vi synes er hyggelige og gode og rare, selvom vi jo godt ved, at det ikke er særlig godt at være sundt for de børn. Vi opmuntrer dem endda til at drikke alkohol, fordi de er ganske små, indtil før de er myndige faktisk. Det synes vi egentlig er den rigtige og hyggelige og rare måde at gøre det på. Vi kunne også vores gamle familiemedlemmer på plejehjem, selvom vi jo godt ved, at det bliver bedre for disse gamle forældre at blive hjemme og blive syge og dø hos nogen, der elsker dem højere end plejepersonalet. Men så gør vi jo altså her i Danmark, i det her fællesskab. Vi synes heller ikke, det er noget problem, når tusindvis af unge kvinder eller ældre kvinder rapporterer hver eneste år, selvom vi jo godt ved, at der er noget etisk for
forbundet med det, og der vil være masser af mennesker i det her lokale, der vil kastes over et apporterende billede, og forsøge at stoppe det forfærdelige scenarie. Det er naturligt for os danskere. Det danske fællesskab er naturligt. Det har ledet i fred og indblanding udefra i mange, mange år, og derfor er dette fællesskab også meget intolerant overfor andre fællesskaber, som på en eller anden måde gør ting, som vi ikke rigtig kender til i Danmark. Kommer der nogen herop og skilter med den identitet, med den måde, de klæder sig på, eller taler på, eller udtrykker sig på, så virker det vildt provokerende på dette store danske stærke fællesskab. Hvad er det for noget? Kan man både være det ene eller andet, dansk muslim eller dansk jøde, man bliver nødt til at vælge, som er det her i landet, man skal vælge side. Og det her, I politikere kommer ind i billedet, det er jeres opgave at beskytte disse små, stærke fællesskaber. Det hedder mindretalsbeskyttelse eller religionsfrihed. Hvad handler det om? Det handler ikke om os andre, om os muslimer, det handler om jer. Det handler om, at I skal give plads, tid og rum til de fællesskaber, I forstår. Det handler om at erkende og anerkende, at det ikke er nødvendigt at forstå andre fællesskabers retfærdige planer. Det store spørgsmål er ikke etisk, det er demokratisk, og det handler om jer. Det handler ikke om, at mindretal skal blive ved med at gøre noget, der er så forståeligt, at det ikke kan forklares. Det handler om det store fællesskab. Så forbyde det, og det er her, vi står i dag. Det burde handle om jer selv. Det burde handle om, hvorvidt I politikere vil beslutte jer for at forbyde en tradition, som binder andre fællesskaber sammen. Vi er den første i verden, der forbyder det. Det er det fællesskab, at gøre, som de har lyst til. Og kan I stille op, jer politikere, dagen efter ser jeg i spejlet og sige, det var man nok gjort det. Det var sgu godt, vi stoppede den tradition, som de første i verden. Det var nemlig så vigtigt for os. Tak, Martin. Ja. Tak skal du have. Ja, og tak, og tak for invitationen. Og jeg repræsenterer jo sådan den sundhedsfaglige myndighed, som mit indlæg handler om, hvad er det reelt, vi ved, hvad er rammen overhovedet for at diskutere det her set sundhedsfaglige. Det er sådan, at Sundhedsstyrelsen opfatter, at et indgreb, et kirurgisk indgreb, som omskæring af drenge, det er efter vores opfattelse omfattet af det, der hedder autorisationsloven for læger, og det vil sige, at det er det, vi kalder lægeforbeholdt arbejde. Så det vil sige, at det er altså ikke en læger. Det er dog sådan, at læger i forhold til den her type indgreb, så kan man delegere opgaven. Så man kan altså overlade det til en anden, der skal dog være en læge til stede. Og samtidig gælder jo, at læger altid skal udføre deres arbejde med omhu og samvittighed. Så det er ligesom, kan man sige, noget af scenen. Det andet, der er, det er jo, at hvis man så vil omskære en dreng, som er under 15, så kræver det jo altså, at der ligger et informeret samtykke fra forældre, og er der fælles forældremyndighed, så er det selvfølgelig begge forældre, der skal have givet accept. Og det er også sådan, at det er, kan man sige, lægens opgave at sikre, at der er givet fuld information om, hvad det her indgreb indebærer. Det er jo ikke noget, der kan væves om, kan man sige. Man kan ikke reparere det igen, så det er jo for evigt, og det handler om, at der er smerter. Hvad kan vi gøre med det? Det handler om, at kan vi bløde? Hvordan udfører det? Hvad er behovet efterfølgende? Hygiejne og så videre. Så alt det er man forpligtet til, og det er klart, når man så også siger, det er lægeforbehold, så er lægeren forpligtet til at skrive det ned i en journal, så det kan genfindes, og man kan se, hvad der får. Der står ikke noget, og Sundhedsstyrelsen har ikke nogen mening om, der er forskellige metoder, man kan anvende til omskæring. Det er ligesom sådan ikke gået ind i, men igen gælder selvfølgelig rammen for samvittighedsfuldhed. Og om det er også sådan, og det er jo også vigtigt at sige, at nogle gange så er omskæring en nødvendig behandling. Der er jo tilstande hos små drengebørn, hvor omskæring rent faktisk kan være nødvendig, og det er et der måske ikke sådan en forhudsforsikring, hvor der er en masse risiko. Så det er klart, hvis det er den type omskæring, så er det jo vitalt. Det, man så kan sige fagligt, hvad er det, der er dokumentation for? Der er meget, der ikke er dokumentation for, selvom der er meget litteratur. Jeg er også lige her ved indgang for at uddele ganske mange, der har samlet meget litteratur. Det vil selvfølgelig kigge yderligere på. Men komplikationer generelt er få
i forhold til sådan det, vi normalt ser specielt i de vestlige lande, men det, der kan ske, det er infektion efter indgrebet, og selvfølgelig kan der opstå blødning, komplicerende blødning, og det er sådan, at vi får i Sundhedsstyrelsen sådan 1, 2, 3, 4 henvendelser om året vedrørende omskæring af drenge, men der er ikke nogen, der reelt har handlet om, at drengebarnets helbred har været i fare, men mere spørgsmål i efterfølgende. Vi ved, at i verden er kendskab til dødsfald, men det er vi ikke bekendt med i Danmark. Så er der meget snak om, når man så bliver voksen, det vi kan kalde senkomplikationer, ikke det, der lige pludselig der sker i det akutte, men om hvad er påvirkningen både psykologisk, seksuelt og måske også fysisk, og det vurderer vi er forholdsvis dårligt belyst. Så er der, og jeg har selv en fortid, hvor jeg arbejder rigtig meget med HIV-infektion, og på det tidspunkt, hvor epidemien rasede sådan noget, der var der god dokumentation for, at faktisk omskæring kunne beskytte mod HIV-infektion. Så der er nogle fordele. Der kan også være andre infektioner, hvor man kan sige, at den omskåret mand, der er risiko for at være infektion, lidt mindre end andre. Man kan sige, at det har dog aldrig ført til, at vi i Danmark har anbefalt omskæring som en del af forholdene, men mere for, altså ret skal jo være ret. Så er der også dokumentationen for, at man formentlig nedsætter risikoen for peniskræft ved omskæring, men der hører det så også hjemme, at peniskræft er ekstremt sjældent, så det vil sige, at det er noget meget sjældent, som man så gør lidt mere sjældent. Så det er, kan man sige, på den måde meget få reelle fordele. Og alt den her gennemgang har jo ført til, at Sundhedsstyrelsen på den ene side har sagt, Sundhedsstyrelsen finder ikke, at der er så god kan sige, sundhedsmæssig gevinst ved omskæring, at vi anbefaler, at drengebørn skal omskæres. Det er det ene udsagn. Det andet udsagn er, at vi finder ikke, at der er så tydelig dokumentation for, kan man sige, de skadelige effekter, at vi har frarådet, eller har anbefalet, at man forbyder omskæring. Altså, vi har ikke anbefalet, at man forbyder omskæring. Det er jo ikke sådan, det er jo politisk ord, men med fagligt afsæt, så har vi ligesom de to udsagn, som vi mener, at vi kan stå inde for. Og så er der, som vi allerede, altså vi forrige taler, så er der en lang række andre diskussioner, som man kan tage, men som vi ikke mener hører hjemme i afmiddelighed. Jeg tror faktisk, at vi skal. Mange tak for invitationen. Jeg har lagt et starter-skit på alle store og på min Facebook-profil og på Twitter i dag, så alle interesserede kan sætte sig ind i de basale sundhedsfaglige og etiske spørgsmål, der knytter sig til omskæringsproblemet. Fosterudviklingen, der skal skrives nu. Foster, tabet omkring de mandlige og kvindelige kønsorganer gør desværre, at få omskæringsdebattører aner, hvad de taler om. Hør derfor godt efter nu. I fosterudviklingen dannes de mandlige og kvindelige kønsorganer fra præcis samme fosteranlæg. Her ses de ydre kønsorganer hos et drengefoster til venstre og et pigefoster til højre cirka 3 måneder inde i graviditeten. Det er reelt ikke til at se forskel på det tidspunkt. Ved fødslen kan alle se forskel. Bemærk, at alle de strukturer, der findes hos drenge, også findes hos piger, de stammer fra præcis samme anlæg, der kort forinden så nøjagtigt genes. Hos de fleste drenge og mænd lægger forhuden penis modet glans, forhuden med skyllerglans. Derfor er glans følsom, glat og glinsende hos intakte mænd, mens glans hos omskårne mænd er relativt ufølsom, tør og nummeret. Størrelsen af arret, som alle omskårne mænd har, afhænger af, hvor ihærdig operatøren var i sin tid. Ved rejsning blotlægges glans, og den seksuelle stimulation finder sted, når forhuden bevæger sig frem og tilbage over glans. De færreste aner, at kvinder også har forhud, og at klitoris forhud har samme beskyttende og stimulerende funktion som hos manden. Ved seksuel ophidselse forøges størrelsen af klitoris, og klitorishovedet glans blotlægges.
De fleste kvinder kan let sætte sig ind i, hvordan direkte stimulation af klitoris hoved uden bevaret forhud opleves. Det er den situation, sunde omskårende kvinder oplever, og det er den situation, omskårende mænd lever med. Omskårende mænd udvikler med tiden hård hud og får nedsat følsomhed på glans. Den manglende forhud og den nedsatte følsomhed på glans forklarer de orgasmeproblemer, som jødiske lærere har kendt til i flere tusinde år, og som nye europæiske undersøgelser har bekræftet. Forhuden er ikke et lille, ubetydeligt, overflødigt stykke hud. Forhuden er en kompleks, dobbeltladet struktur, fuld af følenerver. Arealet er typisk mellem 50 og 90 kvadratcentimeter, altså en god luns af en 50-kronerseddel. Forhuden består af hud på ydersiden og et lige så stort areal med slimhinde på undersiden. Ved rejsning vokser glans og trækker forhuden slimhinde med sig ud, og på billedet til højre kan man se, at denne mands penisskaft er dækket med forhud fra hovedet af penis og helt ud til glans. Arealet er der godt. Når vi husker billedet fra før, med den ufølsomme tørre og lukrede overflade på penishovedet, som udvikles efter omskæring, bliver det klart, at omskårende mænd har nedsat følsomhed fra roden af penis og helt ud til spidsen af glans. Det er dette fremtidsscenario, alle omskårende drenge kan se frem til. Sundhedsstyrelsens notat om drengeomskæring fra 2013 er fuld af pinlige fejl, unøjagtigheder, bagatelliseringer og alvorlige udladelser. Notatet giver en sundhedsfaglig pinlig fremstilling af emnet, der i en udstrakt grad giver plads til religiøse gruppers syn på sagen. Jeg skrev i marts en sønderlæmmende kronik i Politikken om Sundhedsstyrelsens håndtering af omskæringsproblemet. Styrelsen har ikke lejlighed sig med at tilbagevise en eneste af de konkrete fejl, mangler og fordrejninger, jeg har påpeget, og desværre bruges notatet ofte af travle ministre og politikere, der ikke magter selv at tage stilling. Men notatet er sundhedsfagligt underlydigt og lægeetisk noget magtværk. Det er landets øverste sundhedsmyndigheds blåstempling af, at forhudsamputation er helt okay, hvis man bare giver drengen et sukkervand, mens man ændrer hans krop og seksualitet for livet. Europæiske læger er enige om, at der ikke findes relevante sundhedsfordele ved omskæring af raske drenge, og der findes ikke én eneste lægeforening i verden, som anbefaler omskæring af drenge. Der findes derimod flere, som decideret fraråder omskæring. Sidste år stod jeg i spidsen for denne artikel, skrevet sammen med 37 andre overlæger og professorer i 17 europæiske lande og Canada. Vi tilbageviser de myter om sundhedsfordelen af amerikanske børnelæger tjener gode dollars på at blive nybagte drengeforældre ind. 7 minutters taletid tillader ikke en gennemgang af alle komplikationer, der kan støde til. En undersøgelse på Rigshospitalet har vist, at når landets dygtigste børnekirurger fører kniven, så opstår der ikke trivielle komplikationer hos hver 20. dreng. I lande, hvor omskæring er rutine på drenge, bruges enorme ressourcer til selve omskæringerne og de efterfølgende operationer, der skal udbedre følgeskaderne. På et universitetshospital i Boston bruger børnekirurgerne 5-7% af deres operationstid på reoperationer efter andres fejlslagne omskæringer. Mellem 10-20% af drenge omskåret i nyfødthedsperioden udvikler behandlingskrævende forsnævring af urinrørsmundingen, en tilstand, som intakte drenge stort set aldrig udvikler. Alle drenge oplever smerte, mister følsomhed ved penis og udsættes for unødvendige operationsrisici, men ellers går operationen godt i gode øjne i de fleste tilfælde. Blødning, infektion og forsnævring af urinrørsmundingen er hyppige, og en række ubehagelige, alvorlige eller ligefrem livstruende tilstande forekommer indimellem, dog heldigvis kun sjældent. Problemerne kan opstå hos helt små drenge og større drenge hos voksne mænd og deres partnere. Nye studier viser, at også mange kvinder kan blive genkendt til det. Ifølge lægeløftet må jeg og andre læger først og fremmest ikke forholde smerte eller skade på vores medmennesker. Det er et rigtig godt princip, som burde gælde for alle, ikke mindst i omgang med vores svageste medmennesker og børnene. Når det gælder omskæring af raske børn, uanset om det er små piger eller små drenge, er det lige netop, hvad operatører gør. Man påfører drengen smerte og anretter en uoprettelig fysisk skade. Et åbent smerte sår med livslange konsekvenser, som i nogle tilfælde er alvorlige. I sommer lå en speddreng i koma på Hvidovre Hospital, efter en fejlslagen operation hos en københavnsk overlæge. Omskæring er ikke primært et sundhedsproblem. Omskæring er først og fremmest et rettighedsproblem, et ligestillingsproblem og i sidste ende et juridisk problem. Det er mit håb, at I politikere vil tage jeres ansvar alvorligt
og tage skridt til at sikre fremtidens danske drenge samme ret til kropslig, psykisk og seksuel integritet, som danske piger har haft siden 2003. Tak for det. Det er ikke særlig enkelt, og det er ikke noget emne, som bare indevendes ved at sige, at Sundhedsstyrelsen, du er ikke, og de læser ikke min kronik osv. Det er noget værd at prøve, fordi sandheden er, at der er både teologi, og der er medicin, og der er jura, og der er antropologi, der er faktisk også sociologi, og der er filosofi, og dermed er selvfølgelig også etik, og en masse psykologi. Og det skal man have med, når man vurderer de her ting. Man skal altså prøve ikke at bruge populistiske udtryk, og prøve at se, hvad er det virkelig, der gemmer sig. Så vil jeg godt sige noget om den jødiske omskærelse. Den finder normalt sted på 8. dagen, og 8. dagen efter barnets fødsel. Og omskærelse finder selvfølgelig ikke sted, hvis der er nogen sygdom på nogen måde, og der er nogen form for tvivl, så omskæres der ikke. Det er også sådan, at i den jødiske menighed, eller det jødiske samfund i Danmark, foregår der kun omskærelse i henhold til Sundhedsstyrelsens cirkulære eller bekendtgørelser. Dem retter vi os efter, og dem betragter vi som meget afgørende. Så vil jeg godt lige sige nogle enkelte ting til jer. Der har i Danmark været en jødisk menighed, eller i hvert fald i København, siden 1684. Der har aldrig været noget dødsfald, der har heller ikke været nogen alvorlige komplikationer. Der omskæres i den jødiske menighed i Danmark cirka 10, måske 12 børn per år. Sådan er situationen, så det er ganske få, det faktisk drejer sig om, når man tænker, hvad det ellers er sygdomme og epidemiologi i det danske samfund. Så vil jeg godt lige sige nogle få ting, der nu handler om det jødiske samfunds indstilling. Det er med udgangspunkt i Bibelen, første Mosebog, kapitel 17. Hvor der står om Abraham, der skulle omskære Isak i hold, måske stamfædre her, ikke? Og det er nok nødvendigt at lægge vægt på, at i jødedommen er omskærelse vigtig. Den er både vigtig med henblik på det religiøse, men også på det folkelige, det kulturelle og det historiske. Det er tilhører noget, det er det danske antropologi. Jeg tror, et slag på tasten, jeg tror 90-95% af jøder verden over ønsker deres børn omskårne. Det er en meget høj procent, når man tænker på, hvor få af jøderne, der faktisk tror på, hvad jeg er. Ikke? Det er ikke så mange, som man tror. Så kan jeg godt sige med henblik på medicin. Der har været lavet, synes jeg, meget få undersøgelser, der handler om den jødiske omskærelse på 8. dagen. Og det er det, vi interesserer os for. Der har lavet et studie fra, eller studium fra Israel, hvor der er en komplikationsrate på 0,1%. Det er ingenting i forhold til de indgreb, vi ellers foretager på danske hospitaler, og hvad der ellers sker af komplikationer. Og så er der en række fordele, uanset hvad man vil eller ej, så er der altså dokumentation for, at HPV, human papillomvirus, forgængeren til livmoderhalskræft, som jo rammer omkring 400 kvinder om året her i Danmark. Den er stærkt nedsat ved omskårne mænd. Der er også nedsat overførsel af HIV, af prostatacancer, er der meget mindre, og det samme med peniscancer. Jeg er enig med Else om, at peniscancer er sjældent, men prostatacancer er overhovedet ikke sjældent. Der er 2.000 tilfælde cirka om året i Danmark, og det kunne man godt hjælpe mænd, når du snakker med mænd, til at få formindsket. Og så er det lidt om juraen, og det handler selvfølgelig også om etik. Det er spørgsmålet om grundloven, har religionsfrihed, og vi snakker også om børns og forældres selvbestemmelsesret. Vi må se på, hvem er det i realiteten, der bestemmer.
Er det forældrene eller det børnene? Har børnene autonomi, altså selvbestemmelse i den alder og på det tidspunkt af livet? Og så vil jeg godt sige til jer, at jeg har stjålet lidt af en tabel fra advokat Finn Schwarz, som tidligere var formand for Mosaisk Trosamfund, eller det jødiske samfund i Danmark. Og han har rigtig påpeget, at forældrene har jo ret til at bestemme over liv og død for barnet. De må jo abortere det, hvis de ikke kan lide det, eller ikke vil have det, eller kønnet forkert, eller måske den lille smutter, så det var ikke en rigtig far. Det kan jeg ikke svare på. Men der er mange ting. Den medicinske behandling ved fødsel kan forældrene også sige nej til, og dermed dør barnet. De kan tage stilling til eventuelle kosmetiske operationer, der man lov til. Forældrene kan bringe barnet hen og få lavet stridører om til almindelige, skal vi sige almindelige ører, det bliver mærkeligt, men forstået på en rette måde. Der er sociale, der er politiske sammenhænge, for eksempel hvilken børnehave skal barnet gå i. Skal det være en kristen børnehave, skal det være en marxistisk børnehave, eller skal det være det samme skole. Og samtidig har forældrene jo lov til at ryge og dampe og pulse, så barnet får en forfærdelig luftvejsinfektion og måske kronisk astma. Det har man lov til som forældre, man bliver ikke frataget sit barn, fordi man ryger det op i hovedet. Burde måske, men det gør man altså ikke. Og så kan man jo beslutte sig for, om man vil vaccinere eller ej. Det har noget betydning for barnets sundhed lang tid fra. Og så skal jeg sige, at omskærelse set med de jødiske øjne, det er ligesom en lille konklusion på det, jeg gerne vil sige. Det er, hvis man foretager, det passer også til det sidste slide. Så er det ikke nogen jern mere. Se, det er sådan, at lovmæssigt indgrebet i religionsfriheden forudsætter, at der er forbud, som er legitimt og nødvendigt, og det passer altså ikke på det her. Og der findes ikke sundhedsrisici af et omfang, som på nogen måde peger på, at man skulle forbyde det her. Det er at gøre eller skyde gråspurv med kanoner. Og så vil jeg sige, at vi i den jødiske menighed i København i Danmark vil gerne følge Sundhedsstyrelsens regler og bekendtgørelser og lovmæssigheder til punkt og prikke, og vi er tilfreds med det, der er nu. Det er sundhedsloven, det er autorisationsloven, og det er også de bekendtgørelser, der udsendes. Vi synes, det er gennemtænkt, og vi har masser af materiale. Hvis I går ind på mosaiske.dk, så vil I kunne læse mere. Tak, fordi I gad høre på det her. Tak fordi jeg måtte komme her i dag og dele mig ind på forbrugeren. Vi har planklubber og religiøse vejledere og har valgt det globale tema i dag, som I kan se. Og det globale tema og verdenskortet med netop i fokus for den 4-årige dreng, der sad derhjemme og forsøgte at løse et puslespil og samle det af hele verden. Så han sad og forsøgte at løse det, og han kunne ikke rigtig finde ud af, hvad han skulle gøre. Han gik til sin far, og faren havde travlt, og sagde, søn, det må du rode med selv. Han gik tilbage. Efter et stykke tid, relativt kort, kom han tilbage til faren og sagde, far, jeg har løst et svært puslespil af hele verdens kort. Og faren kunne ikke forstå, da han gik til sønnen, han sagde, må jeg se, hvor rigtig nok verdensspillet, hele verdens kort, var samlet den her 4-årige knægt. Han sagde, hvordan kan det her så gøre? Så sagde sønnen, fix the man, you fix the world. Faren kunne ikke rigtig forstå, og sagde, hvad mener du? Så sagde han, fix the man, you fix the world. Faren forstod det fortsat ikke, så han bad sønnen om at vise, hvad det var. Så sønnen gik hen, tog puslespillet, vendte det på hovedet, og på bagsiden af puslespillet var der billedet af et menneske. Og han sagde, fix the man, you fix the world. Vi er her i dag, fordi vi alle sammen har en forestilling om, at vi gerne vil fix the man, så vi kan fix the world. Vi har hørt mange forskellige indledninger, vi har hørt mange forskellige argumenter i dag, og alle har lov til deres holdning, og det er rart, at vi netop kan høre, at der er så mange forskellige gode initiativer og intentioner bag de forskellige forslag, men når holdninger er holdninger, så er fakta ikke fakta. Fordi fakta er forskellige, og alle har lov til holdninger, men fakta, der har man ikke ret til at have sine egne. I dag vil jeg komme lidt ind på det teologiske aspekt først, og ganske kort, når vi ser på, hvordan det er beskrevet i Koranen i profetens lære, så er det her en meget integreret del omskæring. Det er set i de tidlige generationer, i alle de legitime retsskoler fra starten af og indtil nu har foreskrevet det. Og det betyder, at muslimer i dag, på trods af religiøs, kulturel, sundhedsmæssig eller bare en eller anden form for årsag,
vælge at blive omskåret, så der er rigtig, rigtig mange, vi snakker om mere end 99%, der får det foretaget. Og det betyder, at det faktisk er en udskillelig del af muslimsk identitet. Det er som dråben, der ligger i havet, det er vandet, du ikke kan trække ud, så integreret er det. Og det betyder, at man giver muligheden for at være del af et fællesskab. Det fællesskab, at man har en familie, at man har et forhold, man har en kultur, man har en base, man kan vælge at gå hen til. Det har man i alle henseender, men netop i den her henseende, så lader det til, at man ikke må have en fratager med barnet rettighed i den henseende. Det er ikke det, noget, som muslimer på ingen måde nogensinde vil blive brugt fra. Det her, det er noget, de holder fast på. Det er noget, der er så integreret i en del, at de vil kæmpe for det, på samme måde som den lille spor derovre kæmper for sin ret til at spise. Så når vi ser på, hvordan et forbud eventuelt vil kunne blive opfattet, så har vi det her vil blive anset blandt muslimer og blandt jøder også, som en række af de stramninger, der er på vej, og der allerede har været fungeret og været effektuelt og videre. Så rituel slagtning er forbudt i Danmark. Vi ved, at det er forbudt at være tørklædet i nogen instans i politiet, i domstolen, i forsvaret. Og vi ved det faktum, at islam ikke er en anerkendt religion her. Så det her vil blive set som noget, der kommer til at defragmentere det samfund, som vi har, hvor vi ser bort fra den sociale lim, tolerancen, der hjælper os med at holde sammen og give vores bedste. Så ganske kort i forhold til det forbud, der vil være, det vil blive set som en form for diskrimination, og det vil desværre, ordet er meget stærkt lavet, men det vil blive opfattet som et angreb på identiteten. Og det betyder at se lyset af, at man nærmest, eller man faktisk kriminaliserer og kan give potentiel fængselsstraf til en tredjedel af verdens mandlige befolkning. Jeg er ganske kort, synes det er super ærgerligt, at vi i Danmark vælger at fremføre eller muligvis gennemføre en symbolpolitik, der gør, at man ikke tager ejerskab statsligt for sine medborgere og kommer til at rive dem ud af det fællesskab, som de har. Ganske kort, muslimer de er jo også interesseret i at gøre det bedste, jøder er interesseret i at gøre det bedste, ateister og alle mulige mennesker, katolikker, er interesseret i at gøre det bedste for deres børn. Så hvis det virkelig er sundhedsmæssigt forkert, så er det klart, så vil muslimer være de første og jøderne til at stoppe det, og dem der ellers gør det. Så jeg vil ganske kort komme lidt ind på den fantastiske evidens, der faktisk findes på området. Og det er sjældent faktisk i nogle områder, at man finder så meget evidens for de fordele, der er. Og bare for at slå det fast med syvtommer og komme bare en lille smule ind på nogle af de elementer, der er, så har vi taget nogle policy statements med fra diverse store internationale sundhedsfaglige videnskabelige selskaber. Her hvor man blandt andet Centers for Disease Control and Prevention. De nævner ganske kort i forhold til mænd, der er nedsat risiko for HIV, seksuelt overførbare sygdomme, peniscancer og urinvejsinfektioner hos børn. Og det, som overses i debatten, det er også fordelen for kvinderne til de omskårede mænd. Så hvad er det for dem? Det er påvist i randomiserede studier, at der er nedsat livmoderhalskræft ved omskæring, kønssår, bakterieregnose, syfilis. Der er mange forskellige fordele ved det. Og at komplikationer, det findes ved hvilken som helst, men at det alvorlige er meget, meget sjældent. Hvis vi ser på det amerikanske råd af gynekologer og obstetriske fødselslæger, så har vi også kommet lidt ind på nogle fordele, der er. Det her er ikke et studie, jeg har fundet frem fra et eller andet støvet hjørne i et eller andet sted i Sub-Sahara Afrika. Det her, det er noget, man finder på 5 minutter. Det er noget af den allerhøjeste grad af evident, det er grad 1A, det systematiske reviews. Det her er meta-analyser, der netop viser, hvilke forskellige fordele, der er på alle de elementer, der findes. American, for at komme ind på børnene, Academy of Pediatrics, det største børne medicinske læge selskab, der også kommer deres fordele, hvor de netop nævner, at fordelen er større end risici. De går ikke ind og anbefaler, at alle skal gøres, men at det skal gøres tilgængeligt for de familier, der ønsker det, og det er netop det, vi taler om i dag. Der er andre, vi har eksempelvis det australske selskab, der også siger, der er fordele. Vi har UNAIDS, FN, som Danmark også er en del af, der anbefaler mandlig omskæring. Vi har WHO, der anbefaler det. Og i konklusionen, så kan vi sige, at det her er så ufravigelig en del af den muslimske identitet og den jødiske, at det vil blive set som et forbud. Og vi ved, at hvis forældrenes ret ikke beskyttes, så beskyttes børnenes ret heller ikke. Så der er klare sundhedsmæssige fordele, der påvist, at fordelen er 100 gange større end de risici, der er. Et studie fra ganske nylig 2014 har påvist det.
Og afslutningsvis skal siges, at vi er i det her samfund, fordi vi gerne vil have, at individet har de rettigheder, har de muligheder, kan fremstå komplet, så vi kan have et komplet samfund og bidrage godt til det. Mange tak for jeres tid, og til møde. Så vi hørte Martin Krasnik snakke om, at det handler om at beskytte. Og set i min optik, eller i vores optik, så er det i højt grad spørgsmål om at beskytte. Ikke spørgsmål om støtte til at beskytte store eller mindre fællesskaber, men de børn er en del af de fællesskaber, uanset hvad rammer de fællesskaber må have. Og jeg mener rent faktisk, at det, der er vigtigt i den her sammenhæng, det er, at vi i øvrigt også giver børnene muligheden for at tilvælge de fællesskaber, som også vi mødte de sidste to talere snakke om. Men det, der er vigtigt for os, når vi skal snakke om omskæring, så er det jo altså i og for sig vores udgangspunkt, at vi tager afsæt i børns rettigheder og børns tarv. Det er det, det drejer sig om. Og jeg er da helt med på, at det her det er en utrolig kompleks størrelse. Den indeholder også en lang række elementer, som man er nødt til at diskutere. Og det gør vi jo også inden for et børneområde, at man først får taget en ordentlig og savlig diskussion om problemstillingerne. Men når vi simpelthen skal skære ind til benet, hvad det er, der er vores interesseområde, så er det helt klart, at vi bliver nødt til at kigge på, hvad FN's børnekonvention siger om den her problemstilling. Og der mener vi rent faktisk, at der lægges op til, at det her det, der kan være på efterhånden, hvad man har besluttet netop ved ratificeringen af FN's børnekonvention. I børnekonventionens artikel 12, der fremhæves det, at børn har ret til at udtrykke deres synspunkter i alle forhold, der leder dem selv. Og i artikel 24, stykke 3, fremhæver man, at børn skal beskyttes, eller at de skal beskyttes mod traditionsbundne ritualer, der kan være skadelige for deres sundhed. Og det bliver jo så en diskussion, som man også er nødt til at tage, også på den medicinske front, at det skadelige for sundhed, eller ikke skadelige for sundhed. Den udmelding, den kom vi med på et tidspunkt i begyndelsen af 2013, og den blev fulgt op af en fælles udmelding fra Børns Vilkår og Red Barnet, hvor vi i og for sig indtog præcis det samme, og nu mener altså som udgangspunkt ikke, at små drenge bør udsættes for omskæring, sådan som det sker i dag, men at der bør være tale om, at man udsætter beslutningen om det her indgreb indtil børnene sætter beslutningen, eller ikke vil. Og det vil være naturligt at sætte den samme grænse, som man for eksempel har i sundhedslovgivningen, nemlig en 15-årig grænse. Så kan man beslutte på det tidspunkt, når man vil være en fuld del af det fællesskab, som vi netop har hørt om, eller man vil undlade at deltage i den sammenhæng. Yderligere har FN's Menneskerettighedsråd i 2013 opfordret alle lande til at afskaffe indgreb, som kompromitterer børns integritet og værdighed, og som er skadelige for pigers og drenges helbred. Vi ser det som grundlæggende, at forældrerettigheder i denne sammenhæng ikke sættes foran børns ret til kropslighed og integritet. Barnets bedste skal altid komme i første række, selvom det kan indskrænke voksnernes ret til at udøve deres religiøse eller transitionsbundne ritualer. I og for sig det, der er vores holdning på det område. Tingene har også været brændt op i en nordisk sammenhæng, og alle de nordiske børneombudsmænd og børneombudsformænd har sammen med en lang række børnelæger kommet med en fælles erklæring, som i og for sig giver præcis den samme udmelding. Og jeg skal lige citere også fra den, at det rent sig faktisk skal siges, at vi ser det som grundlæggende, at forældrerettigheder i denne sammenhæng ikke sættes for børns ret til kropslig integritet. Barnets bedste skal altid komme i første række, selvom det kan indskrænke voksnes ret til de traditionsbundne religiøse ting. Og de nordiske ombudsmænd har i øvrigt også så kommet med, de mener rent faktisk, at en omskæring kun udføres, hvis en dreng, som har nået den alder og modenhed, som er nødvendig for at forstå medicinsk information, vælger i sit samtykke til indgrebet. Vi ønsker en respektfuld dialog mellem de berørte parter om, hvordan vi bedst kan sikre drenge fuld indflydelse på spørgsmål om omskæring. Og derfor opfordrer vi også vores regeringer til at oplyse om børns rettigheder og de sundhedsmæssige risici og konsekvenser af indgrebet. Vi beder derfor de nordiske regeringer om at tage de initiativer, der er nødvendige for at sikre, at drengene selv kan bestemme, om de må omskæres. Og det er jo rent faktisk der, vi står i dag med de anbefalinger, vi har fra børnerådet. I tilslutning til det, her har vi efter os ved Europarådets parlamentariske forsamling her i oktober 2013 også kommet med en erklæring, hvor man rent faktisk også tog afstand fra omskæring af drenge.
og de mener i og for sig ligger den rimelig godt på linje med det, som vi også har sagt fra børnerådets side. Så alt i alt mener vi, som man ser på det fra den mere juridiske side, at det her at det er i høj grad noget, man skal diskutere og truffe en beslutning om, og vi mener at faktisk, at det er bekendt af konventionen, at man rent faktisk stadig gennemfører omskæringen, som gør det. Det centrale spørgsmål det er, om omskæring bør være ulovligt eller ej. Og hvis det skal være lovligt, der er det ikke omstændigt. Der er et andet spørgsmål, nemlig om omskæring er etisk forkert eller ej. Særlig omskæring kan udføres på børn, som ikke selv giver samtykke. Men den her sondring mellem, hvad der er etisk forkert og hvad der bør være lovligt eller ikke lovligt, den er meget vigtig. Fordi hvis man mener, at omskæring er etisk problematisk, så behøver det ikke betyde, at det bør forbydes. Man kan have samme holdning til omskæring, som mange har til f.eks. abort, eller utroskab, eller polygami, eller homoseksualitet, eller man mener, at en af de disse ting er ret problematisk, men man mener altså ikke staten skal på en forbydelse. Det er mit synspunkt, hvor det skal. Jeg mener, at det på nogen måde er etisk problematisk, men jeg mener, at jeg staten bør forbydelse. Centralt er, at omskæring skal ses som en integreret del af en livsform, som i varierende grad er religiøst eller kulturelt baseret. Det er sådan set misvisende, synes jeg, at tale om omskæring som religiøst på grund af det, der er vigtigt. Der er jøder, der så har omskæring, som er gældet til, det har vi også lige hørt. For dem er det afgørende, at omskæring er en praksis, som man kigger med, skaber et tilhørsforhold til en bestemt situation, altså hvor mange muslimer. Er det en lille smule langsomt? Ja, der er, tror, der er mange der er med muslims baggrund, som har samme syn på det. Så der er selvfølgelig nogen for hvem en bestemt religiøs fortolkning af tilværelsen er det afgørende for den arbejdende grund til, at de vil have omskæring. Men det er stadigvæk en form for, altså det er jo ikke sådan, at der er en religiøs naturlov for nogen, der siger, at man skal have omskæring. Der er sådan en religiøs naturlov, der findes bare en form for kulturelle valg, herunder de kulturelle valg, der er der er at acceptere en bestemt religiøs fortolkning af tilværelsen. Hvorfor skal man acceptere den slags? Ja, grundlæggende så er det jo sådan, at medmindre man har meget stærke institutioner til at styre meningsdannelsen i et samfund, så opstår der et sådan et samfund som vores. Det er mange folk, der har forskellige opfattelser af, hvordan skal leve sit liv. Der er mange fortolkninger til, at der er så mange der under mange religiøse fortolkninger. At respektere hinanden som borgere i samfundet, at respektere hinanden som frie lige mennesker, det kræver jeg, tror jeg, at man indretter sig til staten og fællesskabet inden for ret vide ramme, ligestiller de forskellige livsformer og holdninger og tilværelsesforhold, som borgere nu er en eller anden måde vælger. Det er en central idé i et demokrati, eller et liberalt demokrati, den ene central idé. En anden central idé, det er, at vi bruger flertalsafgørelser til at træffe en fælles beslutning. Det er den her respekt og ligestilling af forskellige synspunkter, som er den basale grund til, at vi kan tillade omskæring og nærmere omstændigheder. Det betyder også, at på en måde kan være interessant at høre, hvad imamer og rabbiner har at sige om omskæring. Men til syvende og sidst er det de involverede mennesker selv og deres syn på tilværelsen, som er det afgørende. Mange, hvis jeg ser mange læger, de hæfter sig ved, at omskæring, medicinsk betragtning ikke giver mening, omskæring af medicinsk medicinsk som det. Og det er jo selvfølgelig fuldkommen rigtigt. For et medicinsk synspunkt, så er der tale om en indgreb, som ikke tjener til at forebygge eller ændre eller afhjælpe en sygdomstilstand, og som formentlig forringer nogle bestemte fysiologiske funktioner. Så det er normalt sagt, at det er indgreb, som uetisk er forkert for en læge at udføre. Men motivationen for omskæring er ikke lægelig. Det er noget mere at gøre, så det er ikke nogle afgørende indvendinger. Alle de her mere eller mindre kostede fordele ved omskæring, men ikke fordele ved omskæring, men jeg synes også helt relevant. Det centrale er, at det for nogen er et kulturelt og tilværelsesforståelsesspørgsmål, som er meget vigtigt. Så at tage stilling til en omskæring, som om det var et lægefagligt spørgsmål, det er som at tage stilling til abort. Det er at spørge, om der er lægefaglig indikation for udføre en komplikeret abort, det er selvfølgelig ikke normalt. Det er helt afgørende for, at det selvfølgelig er omskæring i det mindst konstitutielle tilfælde, der er som mindreårige, som ikke selv har mulighed for at vælge eller fravælge det. Og hvis man igen ser det som et lægeindgreb, så er det ikke forfærdeligt, at man laver et lægeindgreb, som er smerteligt, men som ikke er indiceret ordentligt på en mindreårige. Men som sagt, så tror jeg ikke, at vi skal se omskæring som en medicinsk problemstilling, men som kulturelt. Så spørgsmålet er, hvilket omfang må forældre påføre deres børn lidelser for at gøre dem til deltagere i en bestemt kultur, typisk selvfølgelig den kultur, som forældrene selv tilhører. Min holdning er igen, at samfundet skal tolerere, at forældre i beskeden omfang påfører deres børn med ledelser, hvis de anser det som en essentiel del af en bestemt kultur, som står til forældre. Og jeg tror, at omskæring falder, at det er en del. Selv indgrebet er smertefuldt, det medfører formentlig nogle af visse fysiologiske funktioner ændres på en måde, som sikrer en fysiologisk betragtning, det er indsigtsmæssigt. Måske er der også senere i livet nogle gener af forestillet seksuelt liv.
Jeg tror, at de scener er til at overse. Jeg er ikke rigtig til at fremsætte en ekspertvurdering af det, men som almindelig borger, så er min fornemmelse, at de scener, som ligger i det, de er inden for rammerne af, hvad vi som samfund accepterer, at altså, sådan opdrager vi vores børn på forskellige, og der er til de forskellige konsekvenser af det. Vi gør på en måde noget tilsvarende i mange situationer. Vi har en kultur, hvor både mænd og kvinder arbejder, og det kræver at gøre en daginstitution. Pasningstilbud, der får vi en masse gode lidelser, udover det daglige, som om de bliver omgivet for senere indikationer i form af lønnedsættelse, de bliver fra så mange mindre betalelser, fordi de havde børnehaven. Vi tvinger børn til at blive undervist, det gør vi ikke kun, fordi det er gavner dem selv, det gør vi også, fordi vi gerne vil se dem, vi gerne gør dem til medlemmer af en kultur, vi selv befinder os i, som vi selv vil genkende, det er derfor, vi gerne vil opdrage dem og tvinge dem altså til. Mange siger, at omskæring af børn til sidesætter et princip om at tage mest muligt hensyn til barnets tarv, det er jo lige. Jeg tror nu ikke, der findes et princip om, at man i en situation skal tage mest muligt hensyn til barnets tarv. Det skal jeg også fortælle også være. Men hvad er hensyn til barnets tarv? Ja, hensyn til barnets tarv, det er hensyn til barnets bedst mulige liv. Hvad er så det bedst mulige liv for et barn? Ja, det afhænger af, hvem man spørger. Vi lever som sagt i et samfund, hvor der er en mangfoldighed af forskellige opfattelser af, hvad et godt liv er. Og som forældre forsøger vi at opdrage vores børn med hensyn til vores eget billede af, hvad der skal til for at få et godt liv. Og staten bør tillade, at forældre inden for nogle rammer, inden for meget hvide rammer, opdrager børn ud fra deres egen forestilling om, hvad der skal til for et godt liv for at få et godt liv. En del af vores opdragelse, det går ud på, at vi gerne vil give vores børn et så godt tilgangsforhold, der gør, at vi føler os beslægtet med dem. Alt andet ville være mærkeligt. Tænk på det barn, der opdrages på en måde, som forældre selv ikke identificerer sig med, hvor barnet får en kultur, som forældre selv ikke føler, at de er medlem af. Det er svært. Så hvad er barnets tarv for forældre, der helt oprigtigt og meget dybt følt ser omskæring som en central del af et kulturelt tilgangsforhold, som de gerne vil skabe for barnet? Hvad er barnets tarv? Hvad er det bedste for barnet i den situation? Er omskæring en omkostning, som muligt kan opvejes? Jeg tror ikke, hun er på det, vil jeg sige. Jeg tror ikke, hun er på, at f.eks. omskårende jødiske mænd gennemgående er mindre lykkelige end ikke-omskårende, ikke-jøder, altid er tarv. Jeg tror ikke, hun er følgende om særligt konkret fysiologisk gevinst af omskæring. Men omskæring er altså for nogle mennesker en del af en livsform, som ikke generelt skaber andre lønninger til et andre livsform. Så jeg mener derfor, at omskæring fortsat bør være galt. Jeg mener ikke, at forældre har lov til at gøre hvad som helst ved deres børn. Jeg mener, at børn nogle gange bør tvangsfjernes, hvis forældrene misrøgter dem. Jeg mener også, at det bør være lovfæstet, at omskæring skal foregå på en lægge tilsyn. Det er en sidste ting. Jeg mener ikke, at omskæringspraksis bør være hævet over kritik. Jeg mener sagtens, at man kan kritisere det, jeg mener også, at man kan opfordre de forskellige samfund til at tænke over, hvilke praksis de har, måske de ændres, måske kan de ritualer, de bruger til at skabe identitet, opfindes, genforhandles for andre, så det vil være en god ting, det vil være en række til. Tusind tak. Medlemmerne her på Folketinget. Fordi menneskeret i virkeligheden kan Folketinget jo beslutte, hvad man vil, hvad der er flertal til, men der er nogle rammer, og der er nogle begrænsninger, og menneskerettighederne sætter nogle af de begrænsninger. Og det her, som jeg har hørt tidligere, fordi jeg synes, at lægge mig i forlængelse af sådan et komplekst område, men to centrale spørgsmål kan man stille her i forhold til Folketingsmedlemmernes frihed, nemlig: skal Danmark i virkeligheden forbyde omskæring af drenge? Er det sådan, at Danmark i dag har et menneskeretligt problem, fordi vi ikke har tilladt omskæring, eller fordi vi ikke har forbudt omskæring af drenge? Og det andet spørgsmål er, kan man overhovedet forbyde omskæring af drenge? Hvis man nu bliver enige om, at man synes, det var så stort et problem, kan man så beslutte her på stedet, at det skal forbydes, eller vil man så få problemer internationalt? I den forbindelse er det vigtigt at se, hvad udspringer menneskerettigheden overhovedet fra. Og det er sådan, at de blev skabt efter 2. verdenskrig. De blev skabt på et tidspunkt, hvor man havde fokus på forfølgelse af minoriteter. FN's verdenserklæring om menneskerettigheder er fra 1948, og den allerførste kernekonvention fra FN 65 handler om bekæmpelse af diskrimination, racediskrimination. Og hvis man kan sige, at det er menneskerettighedens DNA, for det spiller en rolle i forhold til det, vi skal kigge på. Men der er andre rettigheder i
skikke. Det er en helt central grundrettighed. Så er det i midlertid sådan, at der er nogle grundrettigheder, som er absolutte. For eksempel er forbud mod tortur. Menneskerettighedernes grund er forbud mod tortur. Det er absolut. Og det betyder, at det kan man på ingen måde gøre noget ved at ændre på. Man kan ikke beslutte, at der skal ske tortur i Danmark. Man kan ikke beslutte, at vi sender folk tilbage til tortur. Det er absolut forbud. Det gælder faktisk ikke religionsfriheden. Og det fremgår også direkte af den bestemmelse, jeg har citeret før, artikel 9 i stykke 2. For der står nemlig, at man har frihed til at udøve som religion, eller man skal kunne underkaste nogle begrænsninger ved lov, altså som er nødvendige i et demokratisk samfund af hensyn til den offentlige tryghed for at beskytte den offentlige orden, sundheden eller sædeligheden, eller for at beskytte andres rettigheder og friheder. Og jeg kan sige, at der er nogle sundheder, der kan være relevant i den her diskussion, og der kan også være noget med andres rettigheder og friheder, der kan komme i spil. Så er der også kommet en, det jeg vil kalde en ny spiller på banen, fordi der er forskellige menneskerettighedskonventioner, men en af de nyere er børnekonventionen. Den har 25 års jubilæum, og den er udgangspunkt for, at man pludselig begyndte at se børn som egentlig det, vi jurister kalder for rettighedssubjekter. Når man siger, at man har den klassiske menneskeret, der bygget på beskyttelse af minoriteter, religionsfrihed, og så er der kommet den her nye fokus på børns rettigheder, som man traditionerer sig i børnekonventionen. Og hvad siger den her konvention? Den siger, at noget med barnets bedste interesse skal beskyttes. Det hedder barnets krav. Det er sådan set noget, vi er forpligtet til i børnekonventionen. Den siger også, og nu er det, der kan blive lidt indviklet, men den siger faktisk også, at de her deltagerstater, de skal respektere det ansvar, de rettigheder og pligter, som forældrene har. Så siger den noget om børn. De skal høre os i forhold, der vedrører barnet. Det er der meget fokus på i øjeblikket i en række sammenhæng. Det kan også være relevant her. Og så siger det noget om, at de her lande, der har ratificeret, de skal respektere barnets religionsfrihed og respektere rettigheder og pligter for forældrene til på en måde, der svarer til barnets udvikling, der giver retningslinjer til barnet med henblik på udøvelsen heraf. Og det er jo sådan set også noget af det, vi har været inde på. Det står simpelthen direkte i børnekonventionen. Så står der noget om, at børn skal beskyttes imod alle former for vold. Og så den bestemmelse, som måske vækker allermest interesse i forhold til det her, nemlig at deltagerstaterne de skal tage effektive og passende forholdsregler nemlig for afskaffelse af traditionsbundne ritualer, som er skadelige for børns sundhed. Hvad er det? Det man i hvert fald er enige om, og det man har været enige om indtil videre, det er, at det er kvindeligt omskæring af piger. Så det er man altså faktisk forpligtet i børnekonventionen at sørge for at ikke finder sted. Så vi kigger på børns rettigheder, så kan man også se sådan lidt mere overordnet. Hvad sker der der? Der er dels nogle bestemmelser, men hvad foregår der omkring det her? Og der må man konstatere, at der er simpelthen en stigende fokus på barnets tarv og barnets ret til medbestemmelse. Især den her respekten for den fysiske integritet, det er der mere og mere fokus på. Og vi kan også se det her hos os selv, at for eksempel sådan noget som revselsestraffen, den blev endelig afskaffet i 97. Så der er simpelthen været udvikling her, og retstilstanden står ikke stille. Så er der nogle organer, der er sat til. Når vi jurister skal sige, hvad gælder, så ser man dels på, hvad er skrevet ned i konventioner og så videre, og så ser man, at er der nogle organer, der fortolker det her for os på en eller anden måde. Og typisk vil det her være den europæiske menneskerettighedsdomstol, det vil jeg komme tilbage til. Men for børnekonventionen er det også sådan, at der er en børnekomité, der over
og så de lande, der har ratificeret den her børnekonvention, de har faktisk en praksis for, hvor omskæring er tilladt. Så kunne man sige, når man er, så er jeg så for og imod. Og er der nogle elementer her i menneskerettighederne, som peger retning af, at som taler for en begrænsning, at man faktisk går ind og gør noget. Og det her med den fysiske integritet, jamen det er altså et centralt princip. Der er også fokus på inddragelse af børn. Det fylder mere og mere. Det er et faktum, at det her kan ikke laves op, når først omskæring er sket, så kan man ikke ændre på det igen. Jeg refererede før det her med, at der skal, at man er forpligtet til at afskaffe skadelige traditionsbundne ritualer, hvis man på en eller anden måde må gå frem til, at det her er skadeligt. Og det relaterer sig meget til det sundhedsfaglige, som jeg også kom tilbage til. Jamen, så kunne der være et problem her. Og så er der også barnets religionsfrihed. Der er også fokus i alle mulige sammenhæng på, at børn de udgør en særlig sårbar gruppe. Og det her med den fysiske integritet, det lægger man også mere og mere vægt på. Og så er der det her med religionsfriheden, som under visse omstændigheder faktisk skal underlægge sig andre ting. Og der er kommet et eksempel med blodtransfusion, hvis uagtet man tilhører et trosamfund, der ikke tilhører blodtransfusion, jamen, så kan man under visse omstændigheder fra lægelig side sørge for, at der sker blodtransfusion, uagtet forældrene altså religiøst af imod. Så det kan godt skubbes lidt. På den anden side, hvad taler imod en begrænsning? Og her har vi forældrenes religionsfrihed og deres interesse i at sørge for at varetage opdragelsen af børnene. Barnets eget ret til kulturelt tilhørsforhold, og det er også noget, der er beskyttet af børnekonventionen. Religiøse gruppers forhold og muligheder for overhovedet at være til stede i samfundet, og hensyn til pluralisme, mangfoldighed og minoriteter som sådan. Og man kan også konstatere i dag, at der er ikke nogen lande, der faktisk har forbudt drengeomskæring. Generelt vil man nok sige, at man skal være tilbageholdende med at lave indgreb, når det handler om familiens anlægner. Inden for jødedom og islam, så vil jeg høre, at omskæring helt centralt i hjertet, både helt centralt for identiteten. Drengeomskæring har eksisteret rigtig, rigtig lang tid. Også efter, at børnekonventionen for 25 år siden kom til. Og det har faktisk ikke givet anledning til voldsomme konflikter, hvis man ser rundt i verden. Hvad siger de her internationale retskilder så? Og det, man kan konstatere, når man sidder og kigger i bøgerne, det er, at der er relativt lidt at komme efter. Derfor er ikke den europæiske menneskerettighedskommission, der ikke taget stilling. Den europæiske menneskerettighedskommissær har ikke taget eksplicit stilling. Og man kan konstatere, at de sundhedsmæssige konsekvenser er ikke, nu hører vi en del argumenter her, men de er ikke åbenlyse. Det er ikke sådan, at det er indlysende fra officielt side, at det her er skadet. Det var situationen i en anden epidemi. Lars nævnte den her resolution fra Europarådets parlamentariske forsamling fra 2013, som gav en del opmærksomhed, også et kritik fra lande uden for Europa. Men noget af det, den faktisk anbefaler, som jeg synes er fornuftigt, og en af grunden til, at jeg også rigtig glad for at være her i dag, det er, at den lægger op til, at der faktisk er en dialog, at man taler om de her ting, og at man involverer de grupper, det drejer sig om. Og det synes jeg i hvert fald under alle omstændigheder noget af det, der skal man godt tage videre. Så kan man sige, jamen hvad er svaret på det her? Hvad er der tale om et menneskerettigt dilemma? Fordi der er et sammenstød mellem på den ene side nogle grundlæggende menneskerettige principper om plads til forskellighed, og på den anden side nogle børns rettigheder. Og det oprindelige spørgsmål, jeg stillede, det er, skal Danmark forbyde omskæring af drenge? Næppe. Det er ikke sådan, det vil jeg ikke mene, at det er sådan, at vi i dag går menneskerettighedsbrud, fordi vi ikke har et forbud mod omskæring af drenge. Kan man gøre det, hvis man gerne vil? Eller vil man så få problemer, f.eks. i Strasbourg, med menneskerettighedsdomstolen eller nogle af organerne,
betyder, at man på længere sigt må vil diskutere et forbud mere indgående. Måske både her, måske også de andre lande, de skandinaviske lande, er, der foregår en del diskussion. Samtidig siger et forbud være et alvorligt indgreb i centrale religiøse og kulturelle frihedsrettigheder. Et alvorligt indgreb, det vil vække enorm opmærksomhed, hvis Danmark i forhold til enorm international opmærksomhed også. Og det sidste er, at helt afgørende også for den her funktionalitetsafvejning er den lægefaglige vurdering. Tusind tak! Ja, tak for det. Jeg troede faktisk, at jeg havde 7 minutter, så det er rent lovsvis det her. Men selvfølgelig også opmærksom på jeres kaffepause. Rugemødre og ævefarmerne har jo til sidst ret. Nu tog jeg bare 3 eksempler, hvad er på ting, som jeg har sagt, det vil vi ikke have i Danmark. Vi ved godt, at der er kommercielle rugemødre lige rundt om hjørnet. Man kan flyve til London. Man kan køre i bil. Man skal ikke særlig langt væk. Vi har en række par, som rejser ud af Danmark i dag, fordi de vil gerne have et barn og komme med at betale for det. Rævefarmene. De findes jo i Kina. De findes i Bulgarien. De findes i masser af lande. Vi har sagt nej tak. Vi ønsker ikke rævefarmen. Folketinget har vedtaget en meget lang afløbstid, en for lang afløbstid efter min smag, for rævefarmen, så vi har rævefarmen, især i Nordjylland i øjeblikket, men de skal snart stoppe og lukke og slukke. Men der er rævefarmen, men der er nogle andre steder. Revselsesretten, det er at ruske sine børn, det er at give en nussing, det er at give en endepud. Det har vi sagt nej tak til, men vi ved godt, at der er masser af steder på kloden, hvor det foregår. Det var 3 ord med R. Vi har taget tørklæderne i domstolen. Det vil vi ikke have. Vi har masser af tørklæder i domstolen og nogle andre steder. Vi vil tage kloning af dyr. I dag kan danske par få klonet hunde, for eksempel i Korea. Hvis de synes, at hunden, de savner deres hund, og de vil gerne have, at den kan leve lidt længere, så kloner man i kurerer det krop. Blodtransfusion er nævnt som endnu et eksempel. Vi anerkender ikke den religiøst betingede blodtransfusion. Jeg giver jer de her eksempler for at sige, at jeg tror, det er vigtigt for Mette og alle de andre kloge politikere at sige, lad os tage et dansk perspektiv på det her. Lad os kigge på det ud fra den danske tradition og sige, hvad ønsker vi her i landet? Hvad er det rigtige for os? Jeg tror, kræsning-argumentationen med de mange omskårende, dygtige mænd, Einstein og Obama osv., jeg tror ikke, den fører så langt. I virkeligheden tror jeg måske heller ikke, at det lægefaglige fører jer så meget længere frem. Jeg tror, at det rigtige er at sige, at som Else Schmidt også sagde, der er ikke nogen lægefaglig begrundelse for at gøre det. Og det må vel være der, man starter. Hvis der ikke er nogen lægefaglig begrundelse for at skære i barnet, jamen så må det danske udgangspunkt vil være, altså så må det være der, vi starter. Jeg tror også, vi vil sige, at det er en grundværdi, at vi kigger på barnets rettigheder, barnets integritet. Så for mig at se, er der rigtig stærke argumenter, der taler for, at vi siger fra den side, nej tak, måske som rævefarmene, en udfasningsordning, hvor vi skal have lov at vente. Og måske en ordning, hvor vi accepterer, som rugemødrene i London og kloningen af hunden i Korea, at vi accepterer, at det er territorielt begrænset, at det er dansk forbud. Altså, det vil ikke være strafbart
for den enkelte muslimske, for de muslimske forældre eller jødiske forældre at sige, jamen vi ønsker at foretage det i udlandet. Fordi vi erkender, ligesom med kloningen af rugemødrene, at det må folk selv bestemme. Det er i hvert fald én mulighed. Og jurenørmen herinde vil vide, at 245a i straffeloven jo ikke er territorielt begrænset. Det vil altså sige, der kan jeg heller ikke, hvis jeg nu ønsker at få omskåret min datter, så kan jeg ikke vælge at rejse ud af landet. Der har vi valgt en strengere, en hårdere ordning. Men når man så slår op i det førende værk for nørderne inden for jura, det der er kommenteret straffelov, så skriver panelet, inklusive en højesteretsdommer, så skriver de følgende. Bestemmelsen omfatter altså også et indgreb, som fysiologisk kan sammenlignes med den lovlige omskæring af drengebørn. Så vi har altså i dag forbudt et indgreb i forhold til kvinder, ovenikøbet globalt, men vi har sagt, at det er fuldt lovligt i forhold til en dreng. Og så siger samme bog, at et rituelt stik i klitoris vil ikke være omfattet af bestemmelsen. Og så står det på en måde, som jeg siger, at det er måske noget, man kan overveje, men det er klart lige nu, at det ikke er strafbart. Så vi er vel i en situation, hvor man kan sige, at der er et meget bredt indgreb i forhold til rituel omskæring af piger, således at dette forbud, som vi har vedtaget, skal gælde verden rundt. Det forbud gælder overhovedet ikke i forhold til drenge. Selvom det er det samme, og så er jeg helt med på, at inden nogen begynder at blive sure, kommer jeg til at tro ud, at der er et forfærdeligt indgreb mod de indre organer i forhold til børn eller til piger, som vi selvfølgelig ikke skal tale om, som er rejsesfuldt og som med rette koster mange år i fængsel. Så det er slet ikke den debat, jeg ønsker at starte. Men det er dog en lille smule paradoxalt, at vi altså har et parlament, som har vedtaget, at i princippet fuldstændig det samme indgreb i forhold til en lille pige er hamrende ulovligt. Og så er det samme, som Goldstein og andre sagde, meget beskidende indgreb i forhold til drenge, det er fuldt lovligt. Så jeg synes, at man bør tænke så godt om. Så er det rigtigt, som Louise og andre siger, Per Larsen var også inde på det, at den her bølge fra børnekonventionen, den kommer jo. Det bliver stærkere og stærkere juridisk, nationalt og internationalt, at den fysiske integritet af mennesket, af barnet, skal beskyttes, og at barnet skal inddrages. Så jeg synes på en måde, at vægten ligger i Per Larsens skål. Så går vi over til det religiøse. Der er det rigtigt, som Louise siger, at religionen må ofte vige menneskeret. Religionen må ofte gå til side. Ikke det religiøse liv, altså min overbevisning, den er selvfølgelig ukrænkelig. I skal ikke blande jer i mit udsyn, eller hvad jeg måtte have af et religiøst syn. Men når det handler om den anden del, som hedder udøvelsen af religionen, the manifestation of the religion, så er der jo stribevis af domme, der siger, at der må disse udøvelser af religion, de må vige i et moderne samfund. Så derfor vejer hensynet til de ærværdige mindretal, som vi for guds skyld skal sørge for, bliver i landet, og som vi alle sammen bør være glade for, og er glade for, er her. Men vi skal nok også anerkende, at på den her skala, hvor vi skal afveje, det at udøve sin religion på en sådan måde, at man skader et drengebarn, den er lidt op ad bakken. Hvad er det så?
ikke, at den 2-årige dreng føler sig uden for fællesskabet, fordi han ikke har fået foretaget det her klip i sin egen krop. Jeg køber det ikke. Vi går med underbenklæder og benklæder her i landet. Jeg kan ikke se på den lille dreng. Jeg kan ikke se på lille Mohammed eller lille Josef. Jeg kan ikke, eller Adam. Jeg kan ikke se det på ham, og jeg tror ikke på det. Og jeg vil gerne udfordre de religiøse mindretal, og som jeg holder utrolig meget af, er her, men jeg vil godt sige til dem, er det ikke muligt at finde nogle måder at inkludere Josef på 2 år og Mohammed på 3 år i det religiøse fællesskab? Jeg køber dem simpelthen ikke. Det er muligt at være i sin identitet og i sin fællesskab via sin religion, selvom der ikke er foregået det her. Og så vil jeg gerne sige, som en sidste bemærkning, måske til overvejelsen frem efter. Jeg synes 15 år måske er for længe at vente. Så jeg rejser det spørgsmål, som vi ser inden for børnesagsområdet, hvor vi siger, at når barnet begynder at kunne forstå og have holdninger og egen erfaring med min egen søn, ved jeg det måske, når man er 7 eller når man er 8. 18. Så er vi måske i en situation, hvor jeg siger bare, hvis man skal lande den her politisk på nogle mellemløsninger, fordi det her er jo svært, så er det måske at sige, at måske kunne der være nogle samtaler og et forsvarligt system omkring det her, fra barnet for eksempel var i 7-årsalderen, eller i hvert fald ikke afvise, at man kunne lave et sådan system, hvor det kunne være i overensstemmelse med menneskeret og i overensstemmelse med den danske regering. Tak. Det andet spørgsmål er,
Jeg ved, at i den jødiske trosamfund på nogle steder i verden, der kan man praktisere et ris, et prik, som på en eller anden måde gør det ud for at være en religiøs handling. Det kunne være i de tilfælde, hvor en dreng, ung mand er blevet omskåret af anden grund end den religiøse ceremoni, som nyfødt eller som barn. Kunne man forestille sig, både inden for mine på begge tro samfund er repræsenteret her i dag, at man kunne lave et sådan rituel, som kunne få en religiøs karakter, og som kunne være med til at få i og for sig dilemmaet til at blive mindre i forhold til barnets rettighed og tro samfundenes muligheder? Tak skal du have. Jeg glemte at bede dem om at præsentere sig. Det var Flemming Møller Mortensen fra Socialdemokratiet, hvis ikke du selv fik sagt, at jeg ikke skulle blive op. Under alle omstændigheder, så vil jeg lige høre, er der nogle af jeres andre spørgsmål, der går lidt i den samme retning? For så kan vi lige så godt tage dem med. Nej, så vil jeg så, hvis vi giver ordet til Leo, værsgo. Vil du sige noget om det? Jeg ved, at der allerede nu praktiseres forskellige fredelige velkomstritualer rundt om verden under betegnelsen Brit Shalom, hvor man undlader at beskæftige sig med kønsorganerne i det hele taget, hvilket jeg synes er en god idé. Og så putter man for eksempel en olie på barnets hæn, eller smør i en olie, eller sådan noget, hvilket i visse trosamfund er fuldt ud acceptabelt, og det synes jeg er rigtig fint. Tak skal du have. Jeg lige har også bedt om ordet. Værsgo. Han lige bag mig. Værsgo. Der. Ja, det er et meget svært spørgsmål, du stiller, Flemming. For hvad er det for konsekvens for den mosaiske trosamfund eller det jødiske samfund i Danmark? Så frem man stoppede med omskærelser, så eventuelt også lavet sådan et lille prik. Jeg kan sige så meget, at hvad der vil ske med det jødiske samfund, kan ingen af os svare på. Jeg har spurgt lidt forskellige i det jødiske sammenhæng, og jeg har faktisk tilladt mig at spørge nogle af vores rabbiner, og der er nok enighed, i hvert fald hos de gamle, om at så er det slut med jødisk liv i Danmark som sådan. Det er en meget, meget vigtig ting for jøder at kunne omskære deres drengebørn. Og det er med vilje, at jeg ikke sagde noget om det her, fordi jeg tror, jeg ved ikke, men jeg tror ikke, at man kan forstå konsekvensen af, hvor vigtigt det er i en jødisk sammenhæng. Altså, der er i enhver religion, både kristendommen og islam og jødedommen, der er nogle ting, der er alvorlige, og nogle ting, der er mindre alvorlige. Og det her er set med jødisk øjne en meget alvorlig ting. Det er sådan set situationen, som den står. Så vil jeg godt sige med henblik på den såkaldte Brit Shalom, den her moderne version af et ritual. Så tror jeg nok, jeg vil sige, i al almindelighed, som jeg også sagde på et tidspunkt i TV-avisen, at for den jødiske forældregruppe er omskærelsen at ligne med en dåb. Det er altså en stor religiøst, skal vi sige, fest og en glæde. Og man gør det, at man i jødedommen ser på omskærelsen som en positiv ting for barnet. Man tilfører altså barnet noget positivt, man tager ikke noget væk fra barnet. Og det er nok en holdning, som man ligesom skal vende sig til, at man ser faktisk omskærelsen som positiv. Men jeg kan så sige omkring Brit Shalom, den her lille prik, hvor end det nu måtte være, det praktiseres stort set ikke. Jeg ved godt, det er opfundet, jeg ved godt, det er beskrevet, jeg ved også, hvor man kan henvende sig, hvis man har det gjort, men der er bare ingen, der får det gjort. Okay. Så, og det synes jeg lige, vi skal have med, at det er i realiteten aktuelt ikke noget, som har nogen betydning. Okay. Og religiøst set, det skal jeg lige sige for vores nuværende rabbiner, som sidder her ved siden af, religiøst set har det ingen betydning, men det tror jeg ligesom gerne skulle fremgå af det. Okay, tak skal du have, Henrik. Så er det kammerat Jean, han også bliver der for at svare. Jeg vil takke for spørgsmålet, Flemming. Det tyder på mig, for at der er en oprigtig intention, fordi man ser, hvor der er nogle ting. Hvordan kan trosamfundet så ændre eller forordne sig, hvis der nu skulle komme noget? Jeg synes, det er et rigtig fint spørgsmål, der gerne vil sige på konsekvenserne, hvad der end måtte komme. Ganske kort, jeg skal forsøge at svare det,
repræsentant for muslimerne vil vide, at muslimerne er en meget divergerende, variabel størrelse. Men jeg tror, at et forbud helt sikkert vil føre til den fremmedgørelse, som det er, vi allerede har været inde på. Jeg tror ikke, at muslimerne vil rejse ud af landet, men jeg er helt overbevist om, at den praksis den vil fortsætte stadigvæk. Og her er det netop, at vores anke kommer ind, at hvis praksisen alligevel vil fortsætte, og jeg ved godt, det ikke er et selvstændigt argument i sig selv, men hvis det vil fortsætte, så er det barnets tarv, der gør, at man simpelthen eller der bliver negligeret, fordi så kommer vi til det her malpractice eller backstreet practice. Det kommer til at foregå i gyder, i stræder, indlands og udlands, og folk vil bryde loven, og det er ikke i orden på nogen som helst måde, men børnene de vil komme til at lide i den her forbindelse. Ganske kort i forhold til alternative ritualer. Vi har ikke noget Brixalum eller andre alternative ritualer. Det er at gøre det eller ikke at gøre det. Og der har ikke engang været en diskussion i nyere muslimske teologiske kredse om, hvorvidt det her er en ny mulighed, eller om man kan gøre noget andet. Netop fordi, at den sundhedsvidenskabelige evidens er så overvældende stor, hvis vi vælger at åbne vores øjne, vores hjerter for at være ærlige i den her sag. Så barnets tag er det, der kommer først. Og så lige så længe der kan påvise, at der er en gode økonomisk eller sundhedsmæssig fordel for barnet, så er det, at muslimer og jøder vil blive med at fortsætte. Mange tak. På det spørgsmål, så kan jeg sige, at jeg er Hans Christian Schmidt, Lohen-Lukkin og Øslem Sækkis på. Jeg ser en til. Hans Christian Schmidt først. Værsgo. Tak for det. Jeg hedder Hans Christian Schmidt, og jeg vil sådan set bare starte med at sige, at jeg tror, det vigtigste, vi kan gøre her, det er at blive ved med at vide, at det her det er et kompliceret spørgsmål. Også selvom man måske selv bliver afklaret, så bliver det ved med at være kompliceret, fordi andre måske ikke er det. Og det beder jeg bare om, så man også forstår, når jeg spørger det her, at det er fordi, vi i dag skal prøve at få mere viden. Jeg har to spørgsmål, jeg vil stille, og det er sådan, at jeg vil godt stille til hele panelet, men kun til dem, som mener det, jeg nu spørger. For mig er det nemlig helt afgørende i de 61 år, jeg har fået lov at leve, at jeg gerne vil vide, når jeg hører nogen sige noget til mig, om de betragter børn som deres ejendom, altså betragter de som forældre, eller som mennesker, der står udenfor og kigger ind, at når forældre får børn, betragter man så det, at det er forældrenes ejendom. For mig er det helt afgørende i mit liv, kan jeg kun sige. Og derfor vil jeg gerne vide dem, der nu har stået og fortalt med mig, hvis der er nogen, der mener det, at børn er forældres ejendom, så vil jeg bare godt vide det. Og så til det spørgsmål, som er meget essentielt for mig, fordi jeg formentlig ved for lidt om de her ting. Jeg vil godt vide fra lægerne, hvad er det, der gør, at man her, som i jo også andre forhold, ikke udsætter en afgørelse til, at man er personlig myndig. Altså, det er jo noget af det, vi i Danmark, lidt af den psykiatri, jeg sagde til sidst, altså vi kan godt lide at se det der lidt med at være personlig myndig. Jeg vil bare godt have oplyst, hvad er det, der gør, at hvis man venter til anden, så er der evnen, som gør, at det kan man ikke, eller er det ens krønne? Det er jo bare det, jeg gerne vil vide. Jeg tror, i hvert fald en af lærerne er lidt i tvivl om, altså, dit sidste spørgsmål omkring alder, du siger, hvad er det for et skift, der sker, når man bliver myndig? Det er fordi, at jeg bliver samtidig bidraget den opfattelse, at hvis man venter med at tage den beslutning, til man er 18, så er det en langt mere kompliceret sag, end hvis man er lille. Og det vil jeg bare godt vide, om lægerne er enige i, at sådan er det. Og det er lægerne, jeg spørger, fordi at det er nu helst dem, jeg vil operere sig, hvis det er en dag. Okay, det vil sige, spørgsmålet går på, altså det lægelige indgreb, er det mere alvorligt for den mand, det går ud over, eller ikke unge, det går ud over, det lyder så slemt igen, for den mand, der får det foretaget, end hvis han havde fået foretaget det, da han var lille bitte barn. Skal vi starte med Frisch og Peter Mohr til den? Værsgo, Morten Frisch. Vi hører hele tiden, at hvis barnet finder sted, mens barnet er spædet, så er det et meget mindre indgreb på meget kortere tid, og det er noget, som barnet kan huske bagefter.
Til det er at sige, at der er mange ting, små spæde børn ikke kan huske bevidst bagefter. Vi kan gøre ved dem af overgreb, som de ikke kan huske bagefter. Det legitimerer ingenting. Med hensyn til selve operationens omfang og varighed og procedurer, man bruger, så er det det stik modsatte, der gør sig gældende. Når det ikke tager så lang tid på et spædbarn, så er det fordi, man ikke kan tilbyde spædbørn en anstændig bedøvelse under operationen. Og derfor så er det, lige så snart man kommer op og barnet bliver et halvt år gammel og derefter, så vil man kun gøre det i fuld bedøvelse. Det vil sige, at man ser stort på, at spædbørn, som har fuldt udviklet smertereception ved fødslen af, dem tilbyder man ikke en anstændig smertedækning. Og det er det, der får nogen til at konkludere, at hvis man bare stikker en mund fuld af sut med sukkervand på, så er det alt sammen fint, og barnet kan jo ikke huske noget bagefter. Det er en voldsomt traumatisk oplevelse for dem, som ikke er bedøvet ordentligt. Det gør det spæde hele. Tak for det, Morten. Der er ikke helt plads til jer alle sammen heroppe, men hvis I vil rejse jer op, så kan folk se jer. Det er rigtigt, der er lavet forskellige undersøgelser, som kigger på netop komplikationsrater, og man kan godt tro, at en lille bitte, om jeg så må sige tissemand, den skal der ikke skære så meget i som en fuldvoksen. Og vi har ikke sådan gået ind i, om der er nogen aldersgrænse. Vi kigger lidt på der ligger noget litteratur, men det er ikke super brugbart. Så det vi har forholdt os til, det er jo, kan man sige, den omskæring, der primært foregår på en medicinsk indikation, og det er jo af de grunde, det nu er, og de samfund, der gør det, så er det jo hos mindre børn, og derfor har vi kigget på komplikationsraten. Og noget af det, der jo i hvert fald ligger i vores vejledning, hvis man skal vælge at udføre omskæringerne, det er jo, at en del af informationen, det er jo det her omkring smertelindring, fordi selvfølgelig kan man sige, at det går på lægens ansvar, og lægen skal sikre, at det er med omhud og samvittighedsfuldhed, og der skal man jo normalt sikre, at tingene foregår uden smerter og går vidt, men så bliver en sukkersut, det tør jeg ikke at sige, men der er jo en lang række andre muligheder for at dække smerter ind, også hos børnene. Man kan godt, altså du kan smøre, der er forskellige muligheder for smertelindring. Det bliver jeg nødt til at holde fast i, om det fjerner alt smerten, ikke? Så hørte vi også om en, så skal man i fuld narkose, og det er klart, så begynder det at blive meget, meget kompliceret, fordi så bliver det et indgreb. Og så har jeg også lyst til lige at gentage, hvis jeg må sige noget, også omkring komplikationer, fordi Morten Friis præsenterede nogle meget store komplikationsretter, og så synes jeg bare, at vi skal være helt retfærdige, altså de tal fra Rigshospitalet, det er jo omskæring, der er foretaget på børn, hvor der var en medicinsk indikation. Vi har hørt, at der er nogle af jer, der er utilfredse med svarene, men sådan må det være. Og jeg giver simpelthen et ord til flere af jer. Kun til dig, fordi der står på mit papir, at du er læge. Og det var et lægespørgsmål, der blev stillet. Så hvis er du også læge? Ej, så får du ordet. Det skal ikke være det, jeg skal komme an på. Værsgo. Ja, jeg skal takke på lægeforeningens vegne, fordi vi får lov til at sige noget. Men nu skal I høre, vi fik faktisk et meget vigtigt spørgsmål fra Hans Christian Schmidt, nemlig spørgsmålet, forældrene tror, de ejer børn eller ej. Altså, ja, hvad? Ja, men det tror jeg ikke, der er nogen, der gør. De er til låns, når vi er voksne børn, så jeg ved, at de er til låns. Men jeg vil gerne sige, med henblik på det lægelige, så er der ingen tvivl om, at et indgreb som en omskærelse, når man er 8 dage gammel, og en omskærelse, når man er 18 år gammel, det er himmelvidt forskellige indgreb. Og jeg er stadigvæk af den opfattelse, at det er, så vidt jeg ved i hvert fald, ingen børn, der er 8 dage gammel, der husker deres egen omskærelse. Det er og forbliver en lille smule søgt. Og jeg vil gerne samtidig sige, jo, det er stadigvæk min opfattelse. Jeg får et miljø, hvor der er mange, mange mennesker, der er omskåret som 8 dage gammel. Så vil jeg gerne sige, når man er 18 år og får lavet en
omskærelse, så er det et reelt indgreb, det er en operation, det er fuld bedøvelse, der hører en masse ting med, som er langt mere kompliceret, og risikoen for komplikationer er større i ældre alder end der. Tak Henrik, og så beklager jeg, at jeg kom til at springe i læge over, og vi snupper i lige i læge med jer. Kammerat Tjar, værsgo, ordet lidt. Mange tak. Beklager, hvis det gik forbi nogen folks opmærksomhed, at jeg også er læge. Jamen, det er mig, der fik kig, så det skal du ikke... Og jeg er kirurg, så jeg er vant til at skære og operere i folk i alt fra gastric bypass til mindre operationer. Ganske kort. Ikke ved at have sagt, at nogen derinde har behov for det. Men spørgsmålet, som egentlig er ganske relevant, er, hvorfor udsætter man ikke en afgørelse indtil personen, eller indtil man er personlig myndig? Jeg vil være lidt faglig, og jeg ved, at det her det er så svært, fordi der er allerede her, fordi der er forskellige holdninger, der kommer frem. Og når det er, at man hører forskellige ting, så er det ikke andet for, end at forsøge at være så objektiv, og så åben, og så ærlig over for sig selv, når det er, at man læser den videnskabelige litteratur. Jeg vil komme med noget rent praktisk her. Der er en review, der er blevet lavet i 2014, og det kan være, at det derfor måske, at Else Schmidt ikke er opdateret på det. I The Journal of Sexual Medicine, når jeg talte med Else Schmidt, hun sagde, at hun ikke måske gået så meget dybden på det seneste, for hun har taget på andre ting. Det er lavet af Boschio og andre, man har lavet en review med et gennemgående litteraturgennemgang af alle de forskellige medicinske komplikationer og andre ting, der har været. Og de finder, at når nyfødte omskæres, så er komplikationsraten fra 0,19 til 0,60%. Men når det er, vi taler om voksne, så er komplikationen højere, stigende fra 2,4 til 17,7%. Så der er ingen tvivl om, at jo mere man venter, jo større stiger komplikationerne. Nu skal vi ikke være så... jeg tror, man kan komme til at være en lille smule talfixeret, men vi må også glemme de bløde værdier. Det er altså svært at få foretaget en omskæring som 18-årig. Du skal blotlægge dig selv, og du skal ned i fuld narkose, og der er mange andre forskellige elementer. Hvad angår smerteproblematikken, så er der et Cochrane Review. For dem af jer, der har en faglig... Nu taler jeg med min lægefaglige kilde på. Et Cochrane Review er noget af det allerhøjeste, allerstærkeste evidens, man kan finde. I 2009 af Brady Fryer, så påviste, at hvis det er, man laver den nødvendige bedøvning, eller lokal bedøvelse, som er en dorsal penisblok, så er det sikkert og ekstremt effektivt i at reducere smerte ved en neonatal omskæring. Så det var ganske kort for mig. Mange tak. Tak for det. Så går vi til besvarelsen af det næste spørgsmål, for jeg skal nemlig høre, om der er nogen i vores oplægshold og panel, som mener, at børnene er forældrene sejner. Det er der ikke. Det var svaret på de spørgsmål, der er sat lidt. Tak. Så har jeg på listen Luna Luklet, Øsum Sækic, Sofie Løde, Finn Tarnum, Joachim B. Olsen. Lone først. Værsgo. Tak for det. Jamen, jeg vil også gerne lige starte med at sige, hold da op for nogle gode oplæg, og så mange aspekter, vi har fået frem. Det har virkelig været spændende at lægge øre til. Jeg er menneskerettighedsordfører, og derfor vil jeg prøve lige at fokusere lidt på den del. Jeg synes, det vi så med, hvordan modsatrettede rettigheder, der har for ligesom går lidt imod hinanden, er vældig interessant, især selvfølgelig den dynamik, hvormed de udvikler sig. Og man kan sige, at Danmark er jo blevet kritiseret for i det hele taget, at vi ikke altid lytter nok til børn. Vi tager ikke mindre børns synspunkter så alvorligt, som vi måske kunne, eller er vi blevet bedre til det, det håber jeg. Men i den sammenhæng, så det der med, at det er et uigenkaldeligt indgreb, altså man kan ligesom ikke få det lavet om, og vi jo også tager ud i verden og taler for, at kvinder skal have ret til at bestemme over egen krop. Altså, det gør jo, at det er svært helt at forstå, at man kan forsvare indgrebet i forhold til drengebørn. Jeg synes så, at det vigtigste her er, at vi har haft den diskussion, også som Europarådets resolution lagde op til, altså at det er jo et område, som det er vigtigt at få debatteret. Fordi at gribe til et forbud nu vil jo, og det vil jeg gerne stille et spørgsmål til Louise, i forhold til den diskriminationseffekt, det vil få i forhold til minoriteter,
Fordi vi har jo i Danmark en vis grad af strukturel diskrimination og også direkte diskrimination mod nogle grupper, og det er jo meget de samme grupper, det her vil ramme. I hvor høj grad vil du vægte det i forhold til et forbud? Er det noget med, at det kan indgå i forhold til den dynamik? Og så vil jeg gerne spørge direkte til muslimerne. Findes der også, jeg har forstået, at der ikke findes et rituelt, et symbolisk ritual, men er der en kulturændring på vej, eller i gang, er der større eller mindre tendens til, at man får sin drenge omskåret? Tak for det. Først var det et meget klart spørgsmål til Louise Holm fra Institut for Menneskerettigheder. Og jeg vil sige til jer, at tiden den løber, og vi har kun nået to spørger, og det er så bare at sige, at nu er det gode spørgsmål og vores svar. Ja, tak for spørgsmålet, og det handler om afvejning med det modsatrettede hensyn. Og i virkeligheden tror jeg, at jeg vil svare sådan, at nogle gange så er det sådan, at der er en menneskeretlig trumf, man kan smide på bordet, og som stopper diskussionen, fordi der er nogle ting, man ikke kan gøre i forhold til menneskerettighederne. Her er det faktisk sådan, at det her, det er politisk, det er simpelthen op til jer politikere på Christiansborg, at træffe beslutninger med. Super, tag det, venner. Det er os, der bestemmer. Det var da vel nok rart at høre. Men for nogle af jer skulle det måske være lidt meget rart at have noget at læne sig op af. Det er et andet spørgsmål. Det må være dig, kammerat Sjær, der svarer på det. Tak for den tændelse, jeg får i dag. Det bliver næsten for meget. Det skal jeg nok sørge for, det bliver. Du kan tage det roligt. Ganske kort vil jeg svare på, er der en kulturændring på vej? Som jeg nævnte i oplægget at komme ind på, så er det her noget, der bliver praktiseret af folk, der er religiøse, kulturelle og lignende inden for muslimerne. Så min erfaring, når jeg har snakket og har talt med de forskellige muslimske ledere i Danmark, før det var, at jeg synes, vi skulle have det her, den her høring, det var, at det her det er ikke noget, som de vil give op, eller de vil fjerne, eller de vil ændre på nogen som helst måde. Man kan så sige, jeg forstår ikke det her med, at man bliver fjernet fra et samfund, eller man ikke er en del af det, som at man ikke køber den historie, som Tyge han netop kom ind på. Der vil jeg sige, det gør ikke noget, at du ikke forstår det. Men faktum er faktum, og det kan vi bare ikke ændre ved. Jeg vil ønske, at jeg kunne ændre nogle ting, for at det var passet bedre til din opfattelse af virkeligheden. Men det er det bare ikke. Tak. Tak for det. Det var klart fra. Så har vi Østensækkels værsgo. Først tusind tak til alle oplægsholderne. Jeg har været i det her rum mange gange som politiker og til alle mulige konferencer. Jeg har aldrig oplevet så meget engagement. Det må jeg ærligt indrømme. Derfor, det her handler meget om følelser, og det er også det, vi kan mærke. Jeg tror bare slet ikke, det gavner debatten, vi demoniserer hinanden overhovedet, for jeg tror, alle vil gerne det bedste. Jeg har to spørgsmål. Den ene, det er til dig, Else. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er dokumentationen, der peger på, jo længere tid du venter med selve indgrebet, jo større komplikationer. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at du folder lidt mere ud. Det andet er til Clemens Kappel i forhold til, hvilke konsekvenser et forbud vil have i forhold til håndhævelse, for eksempel. Det har vi slet ikke diskuteret i dag, men hvordan vil man håndhæve et forbud? Skal folk vise deres tissemand ved lufthavnen, eller skal forældrene for eksempel fængsles? Altså, det er bare for også at få nogen til at smile. Det har været lidt anstrengt. Hvilke konsekvenser vil en håndhævelse have i forhold til stigmatisering, i forhold til det juridiske? Jeg ved ikke, om det er sådan lidt ud over, men jeg synes, det kunne være lidt interessant at høre dine tanker. Tak. Tak skal du have, Elsvend. Må jeg lige spørge jer andre politikere, er der nogen af jer, der har spørgsmål? Fordi hvis vi skal nå jer det hele, der er spørgsmål, der ligger i stil med det her. Det er jo her, Joachim. Værsgo, Joachim. Joachim B. Husen, værsgo. Ja, tak for en fantastisk høring og god indlæg. Nogle muslimske samfund praktiserer pigeomskæring. Og jeg er ikke så klog på teologi, men der må så være nogle teologiske uenigheder, der gør ikke alle muslimske piger bliver omskåret. Mit spørgsmål er, om der er nogen af jer, der er bekendt med, at der er nogen, om
der er nogle muslimske samfund, som praktiserer pigeomskæring, som er stoppet med det. Og om det så eventuelt har betydet, at deres kulturelle sammenhæng er brudt sammen. Til Elsa Schmidt, til i henhold til det notat, den undersøgelse, som vi kom med i juni 2013. Er der lavet tilsvarende, kan man sige, undersøgelser og notater i vores øvrige nordiske lande, eller lande, vi i øvrigt sammenligner os med, og er konklusionen fra de statslige sundhedsmyndigheder i de øvrige lande den samme, som den I er kommet frem til? Og endelig mit andet spørgsmål, fordi jeg er sundhedspolitiker, og en af dem, som bliver mødt med de her mange forskellige argumenter for, hvad er der sundhedsfaglig dokumentation for, og hvad er der ikke sundhedsfaglig dokumentation for. Så jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at du forholdt dig lidt til den kritik, som der så også er kommet her i dag fra Morten Frisch i forhold til, hvor han har påpeget, at han mener, at I er skævt på den i relation til, hvad der er sundhedsfaglig evidens for, og hvad der ikke er evidens for. Tak skal du have. Så har vi lige dyn hurtigt til Charlotte Dyremose. Tak for det. Jeg har desværre forhandlinger om noget helt andet her lige lidt. Tusind tak for en rigtig spændende oplæg. Jeg må sige, jeg var ikke afklaret, da jeg kom. Jeg er heller ikke afklaret nu. Jeg er nok nærmest blevet mere i tvivl, ligesom jeg kunne fornemme på Mette. Men og nu er der også et enkelt spørgsmål, og det bliver til Thy Trier, som jeg husker det. Var du vist nok imod det her med forbydet af tørklæderne ved domstolene? Ikke nødvendigvis fordi, at det er smart at have både politiske og religiøse symboler ved domstolene, men fordi, at man ikke på den måde diskriminerer religioner. Og så undrede det mig faktisk, at jeg havde faktisk regnet med det modsatte oplæg fra din side her. Jeg kunne godt bare tænke mig at høre, når nu du talte meget om den der så børnekonventionsside, ser du slet ikke nogen komplikationer i forhold til religionsfrihedsdiskussionen, når vi har den her drøftelse af, der er meget stor forskel på at synes, at noget er forkert, og så også at skulle forbyde det. Tusind tak, Søren. Jeg tror, at vi skal tage de sidste politiker med nu, fordi så kan jeg prøve for at få det. Værsgo. Jamen, jeg vil også sige tak for et positivt møde. Jeg synes, det er dejligt, at vi her på Højborg, Demokratiens Højborg, kan sidde og diskutere et emne, som skiller os så meget, og så alligevel har vi en god debat på en god og positiv måde. Jeg var afklaret, da jeg kom, men var åben, og jeg er stadigvæk afklaret. Men jeg synes, det har været en rigtig spændende debat. Leo, du er der. Du var jo den første, der var på, dengang vi var i gang med den her meget spændende indledning. Jeg vil gerne spørge dig, kan du beskrive, hvilke konsekvenser har det haft for dig, at du ufrivilligt har fået den her omskæring? Tak. Tusind tak til Finn. Det er fantastisk med alt det her teknologi. Der var øreringen. Men det var bare en piercing. Der kom rigtig mange spørgsmål. Jeg har noteret ned til Elsa Schmidt, til Clemens Kappe, til Cameron Schaar og til Thy Trier. Kan det ikke passe? Skal vi tage Thy Trier først? Det handlede om religionsfrihedsspørgsmål og børnekonventioner og den slags. Ja, tak. Undskyld, jeg skal nok tale med. Men Charlotte, det er rigtigt, at jeg var imod forbuddet mod tørklæder i domstolen, det har du lige ret i. Og det var jeg, fordi jeg færdes i domstolen til daglig, og jeg mener ikke, det skader, at en dommer sidder med et kristen kors, eller en dommer sidder med et tørklæde. Der er det afgørende i et pluralistisk samfund som vores, at vi favner mangfoldigheden, fordi den kvindelige dommer er uddannet, og hun er fuldstændig lige så kompetent til at passe sit arbejde som alle mulige andre. Så der er det religiøse element irrelevant. Når jeg så lader vægtskålene falde den anden vej på det her område, og det er ved Gud svært, det er rigtig vanskeligt dilemma, I har foran jer på det her område, men så er det fordi,
at her er der en helt konkret skadevirkning. Og der køber jeg måske ikke helt til Smits rapport eller notat fra 2013. Jeg synes godt, at Sundhedsstyrelsen kunne måske gå nogle skridt dybere på det her område, og jeg synes godt, at man kunne overveje nogle alternativer, hvor der er mere lægelig involvering. Jeg synes ikke, det er nok, at man køber en læge i Hellerup eller i Køge, og så lukker man øjnene for, at det her foregår. Der synes jeg, der skal noget mere Sundhedsstyrelses kraft og energi om i området. Så ja, Charlotte, vi skal beskytte de religiøse minoriteter, men på det her lille felt, der må rettighederne for barnet altså gå forud. Det er min vurdering. Tak for det. Til at svare på nogle spørgsmål. Værsgo, Else. Ja, til trods for, at jeg åbenbart ikke er i vinder slag, så er jeg stadigvæk still standing. Der var et spørgsmål omkring komplikationer i forhold til barnets alder, og der er tidligere blevet refereret til en helt ny sådan eller analyse, og vi har i det notat, som jeg har fortrækket, det er klart, der er ikke litteratur med fra 14 af mange gode grunde. Men der har vi sådan set også ud fra den litteratur, vi har været igennem, kunne observere, at vi i litteraturen ser ud som om, at der er mere, altså der er en stigning i komplikationsraten, når vi bliver ældre frem for yngre. Men vi er også opmærksom på, og det er også noget i pausen, der har gjort mig opmærksom på, og jeg har også selv for eksempel forsøgt at få dokumentation via patientombud og sådan noget med klager omkring, og det er faktisk ikke særlig vel registreret i vores land, og det er også noget af det, vi har påpeget i det der notat, at det kunne godt være, at vi skulle prøve lidt mere systematisk at sikre os, at vi rent faktisk får at vide, også når drengebørn eventuelt bliver indlagt på grund af komplikationer, at vi sikrer os, at vi får det registreret. Så men med afsæt i den dokumentation, der er, så tyder det altså på, at komplikationsraten stiger, når alderen stiger. Så var der et spørgsmål om det her med vores nabolande. Det har vi også kigget på. Man kan sige, at i Sverige er situationen stort set ligesom her. De har for cirka 10 år siden ligesom gennemgået området og har sagt, at almindeligvis så er indgrebet lovligt, og almindeligvis så foregår det ikke offentligt regi, og der er ikke nogen pligt for autoriserede læger til at udføre indgrebet, medmindre det selvfølgelig udføres på medicinsk indikation. I Norge kiggede man lidt på et lovforslag tilbage i 11, og der var det faktisk sådan, at det var inde i teksten, at man overvejede at sige, at det offentlige sundhedsvæsen skulle tilbyde rituel omskæring for netop at sikre, at det så foregik, kan man sige, under ordnet forhold. Der er dog ikke rigtig, så sagen er kommet helt igennem, og der er ikke kommet en regulering. Så var der en sag i 2012 i Tyskland, hvor der rent faktisk var en domstol i Køln, som erklærede, at rituel omskæring var ulovlig med afsæt i, at det kunne sidestilles som lægensbeskadigelse, men der vedtog det tyske parlament så i slutningen af 2012 en lovændring, hvorefter rituel omskæring er lovlig i Tyskland, og på mig bekendt i øvrigt er der ikke nogen lande, hvor der er et forbud. Ja, altså det er det. Tusind tak skal du have, Else. Så tror jeg, at vi går over til Clemens Kappel, fordi vi skulle høre noget om håndhævelse af forbud. Det er faktisk et element, vi ikke rigtig har snakket om. Nej, altså, ja, spørgsmålet var, hvad vil konsekvenserne være, hvis man har et forbud mod omskæring? Og jeg vil ikke rigtig stille et spørgsmål, fordi jeg ikke fortsætter for et forbud. Der er en anden ting i spørgsmålet, det er, at konsekvenserne af et forbud mod omskæring bliver helt afhængig af, hvad forbuddet siger. Altså, hvad er strafferammen, og hvordan har man tænkt sig at håndhæve det? For eksempel, hvad et forbud i stil med forbud mod at slå børn, som vi har, som altså, man ikke bare stille en sexy barn med udsendt. Hvad er konsekvenserne af det forbud? Ja, der er formentlig ikke ret mange, blandt andet fordi det ikke håndhæves. Så det er på den måde svært at tage stilling til. Man kommer om gæt, og det er, at hvis man nu havde et forbud mod omskæring med en relativt høj straframme i stil med det, som man har med
kvinde i omskæring, så tror jeg, at der vil ske det, at omskæring vil finde sted alligevel i et vist omfang. Jeg tror også, der vil ske noget andet, nemlig det, at de religiøse samfund, eller dem, der for hvem omskæring betyder noget, de vil begynde at optolke deres ritualer, og de vil begynde at tænke, måske skulle finde på andre måder at lave nogle ritualer. Vi hører rigtig mange gange, at det kan overhovedet lade sig gøre. Det siger I, og det har jeg også respekt for, at I siger. Jeg tror bare ikke, at det er rigtigt, jeg tror ikke på det. Religion er menneskers værk. Fortolkning af religion er menneskers værk. Mennesker kan beslutte sig at omtolke de religioner, som de nu engang er del af. Det er sket utallige gange i menneskernes historie. Det er sket med kristendommen, så den er blevet omtolket til nogle sin ugendelighed, men i hvert fald fuldstændig. Det samme kan ske med alle mine andre religioner. Og jeg vil så til lille til den form for omtolkning. Velkommen. Jeg synes bare ikke, at man skal gøre sådan noget ved hjælp af en drakonisk lov. Jeg tror simpelthen, det giver alt for mange problemer. Jeg synes, at jeg er sikker til i det, der er uenig i lovens hensigt. Altså, jeg synes simpelthen ikke, at det tager disse mennesker og deres syn på tilværelsen af loven, der vil lave sådan en lov. Det er mit syn. Tak skal du have, Clemens. Og så er den det sidste, der får ordet, er nu, hvor det lige kommer Charles. Værsgo. Der var et spørgsmål, som handlede om det her. Der var også Leo til sidst. Skal jeg have fandt? Havde vi også Leo med? Yes. Nå ja, det er rigtigt. Undskyld, det var det, I minder mig om. Værsgo. Tak. Du vil lige gentage spørgsmålet, der hed om pigeomskæring fandt sted nogle steder, et eller andet sted, nogle muslimske samfund, om man kendte til det, og om hvorvidt et eventuelt forbud havde gjort, at de her samfund så havde gjort, at man reducerede antallet af omskæringer eller fandt på andre alternativer. Er det korrekt? Det der er mit spørgsmål. Der er muslimske samfund, som praktiserer pigeomskæring. Jeg tror, at det er specielt muslimer fra Somalia, så vidt jeg er bekendt med. Vi har jo et forbud mod pigeomskæring i Danmark. Jeg er bekendt med, at der har været eksempler på, at man har sendt pigebørn til Somalia for at blive omskæret. Men jeg går ud fra, at langt de fleste muslimer i Danmark, somaliske muslimer, overholder det forbud, vi har, og ikke lader deres piger omskære. Godt, tak. Og så er mit spørgsmål. Har det betydet, at deres kultur er brudt sammen? Det er det, mit spørgsmål. Tak skal du have, Joachim. Det handler altså om, hvad der sker i Danmark. Ja. Ikke i det andre i Danmark, men hvad der sker i Danmark. Ja. Ganske kort, bare for at slå det helt fast. Pigeomskæring har ingen basis i islam overhovedet. Det skal slås fast med syvtommersøm, det er slået fast af mange, mange teologer, og værende en repræsentant for muslimerne og teologisk uddannet selv, så kan jeg sige, at det her det er ikke noget, som de lærte i Danmark, imamer eller andre, går ind for på nogen som helst måde. Og faktisk var med til for snart 10 år siden, underskrive en erklæring om, at det her det er ikke noget, der burde finde sted på nogen måde. Er det noget, der så finder sted fortsat? Givetvis, hvad er vores erfaring med det? Hvor stort det er, eller hvor småt det er? Det er meget, meget svært at sige, for folk kommer ikke op til os og siger, ved du hvad, vi gør det alligevel, eller vi gør det ikke. Men det vi erfarer, eller hører fra international side, det bliver jeg nødt til at sige, fordi jeg har ikke nogen sammenligning i forhold til Danmark, det er, at det her det foregår rigtig nok i nogle kulturer, der hører til ned omkring Somalia, Afrika og andre steder, og er uafhængig af hvilken religiøs baggrund du har. Så det er kristne, der foretager det, det er ikke religiøse, det er også nogen, der har en muslimsk baggrund, men det er ikke sanktioneret i religionen på nogen som helst måde. Ganske kort i forhold til, hvorvidt et forbud har gjort, at de så er blevet mindre. Hvis vi igen ser på den internationale litteratur, det hævdes jo ofte, at pigeomskæring og forbud mod det har gjort, at man fik mindre omskæring. Det er faktisk ikke rigtigt, når man ser på udviklingen. De muslimske samfund tog selv afstand fra den her omskæring, og retten af omskæringer, pigeomskæringer, dalede lang tid før det her forbud trådte i kraft. Mange tak. Okay. Jeg hører det, du siger så, at det forbud har ikke haft nogen konsekvenser for de religiøse samfund i Danmark. Nej. Nu skal vi have... Var det en stram fortrækning? Nej, det var det ikke. Var det en meget stram fortrækning, vil jeg sige? Ja, det tror jeg nok, det var. Hørte du det? Nå, jeg hørte dig sige... Jeg konkluderede... Det
det skal man selvfølgelig passe på med, men det er også derfor, det er godt, at der var mange, der hørte det. Det du sagde, det var, at forbud mod pigeomskæring som sådan ikke havde haft nogen konsekvens for de muslimske trossamfund i Danmark. Altså, spørgsmålet var, faldt det fra hinanden? Det var det, det var det, Joachim spurgte om. Ja, ja, præcis, præcis. Man behøver ikke at udgive noget som helst. Hvem mindre man gerne vil. Hvis du har gået på to sætninger. Ja, jeg har sagt, at det er enormt svært at udtale sig om situationen i Danmark, netop fordi folk ikke henvender sig til os, og derfor sammenlignet med situationen i et udland, hvor vi ved, at det ikke er det, der har været det afgørende for folk. Okay, tak. Super. Nu konkluderer jeg ikke mere på det spørgsmål. Det kan man skabe, kan man bruge sig ud i ballade med. Så har vi Leo Milgaard. Værsgo. Ja, tak. Når du spurgte om, hvilke konsekvenser det har haft, det har været omskåret. Jeg arbejder som lærer. Når jeg står og kigger på et lille barn, så ser jeg i det barn en potentiel voksen. Ikke? Eller der er en voksen. Det barn har fået lov til at udvikle sig. Og på samme måde har jeg været en potentiel voksen. Det er jo barn. Ikke? Lad os nu sige, at det er selvfølgelig et tænkt eksempel, at du skar en del af mig, dengang jeg var barn. Når jeg så vokser op, så har jeg et beregnet spørgsmål, nemlig hvorfor gjorde du det? Og det skaber helt naturligt, altså at ifølge skal sige, helt almindelige psykiske lover, en afstand imellem os, fordi du har forbrudt dig mod min læge. Fordi min krop er min krop. Altså det er sådan set indlysende, at man tror det nok. Altså, din krop tilhører dig, min krop tilhører mig. Du har ingen ret til at skære min krop. Og det har jeg selvfølgelig sagt til mine forældre. Så den afstand, der er mellem mine forældre, har været der fra den dag, den ting skete. Udover det, så har det selvfølgelig den konsekvens, at der er visse personer, som er tilhængere af omskæring, som også træder et skridt tilbage, når de ser mig. Ikke? Fordi jeg er blanding af en forræder og en kælder, måske. Ikke? Udover det, så har det selvfølgelig nogle fysiologiske konsekvenser. Jeg er enig i det, Morten Friis fremlægger, at der selvfølgelig er en forhurning af slimhinderne, og der er arvdannelser, og det vil hver menneske mand kunne genkende. Det jeg er blevet meget overrasket over, det er, hvor vidtrækkende konsekvenserne egentlig er, når man først begynder at sætte sig ind i det psykologisk, socialt, familiemæssigt. Og det er faktisk det værste. Fordi det, jeg har fundet ud af, det er, at den opskæring har gjort lige præcis det modsatte af det, den skulle, og her ligger tragedien. Altså, mine forældre er ikke onde mennesker. Vel? Vi er simpelthen alle sammen blevet narret af en idé, der siger, at når man skærer et stykke af et andet menneske, så samles familien. Og det er lige præcis det modsatte, der sker. Man splittes fra hinanden. Fordi vi var allerede en familie, da jeg blev født. Ikke? Vi var en familie. Det var ikke nødvendigt at skære en del af mig for at understrege noget som helst. Og hvis der findes et fællesskab, hvor man skal, som pant skal lægge en del af sit læbe for at være medlem, så har jeg ikke lyst til noget. Vi havde egentlig sat af, at vi skulle have 15 minutter til lige at få en kop kaffe bagefter. Vi skal lige ned med 5 minutter, fordi der er slet ikke nogen ikke-politikere, som har fået chancen for at sige noget. Og det synes jeg bare er lidt ærgerligt. Så nu er der to, der får chancen. Det var dig dernede først, og så var det den her herinde bagefter. Værsgo, dig dernede. Jeg skulle lige til at sige, at det er ham med det røde klistermærke, men det hjælper jo ikke. Værsgo. Jeg hedder Mads, og jeg er hverken læge eller religiøs. Til en eller anden BUD, naturvidenskab og artist. Og derfor er min tilgang til kroppen også, at det er noget evolution og udvikling. Og det gælder ikke mindst det mandlige kønsorgan. Evolutionen, den laver fis og underlige løsninger mange steder. Men den har forsynet alle pattedyr med en forhud. Den har altså et formål og en funktion. Evolutionen laver ikke fis, men mandlige kønsorgan. For at sige livet. Og så bliver der sagt, at den her problemstilling er meget kompliceret. Det er den faktisk ikke, hvis man skal ned til benene.
Der er tale om, at nogle mennesker mener, at for at de kan blive holdt fællesskab, så skal de ofre en kropsdel af deres børn til Gud. Det er det sådan skåret kort ind til. Og det er altså, hvad det er, sagt lige under banen. Og det gik vi i Danmark bort fra for rigtig mange år siden, hvis vi skal være sådan lidt stringente. Vikingerne var fra heste til ordninger, og tog gik i krig og sådan noget, men de skulle ikke trække med længe siden, og vi har brug for at komme videre på det punkt. Men mit spørgsmål går virkelig til noget, som Thy Trier sagde, nemlig sunna-omskæring. Jeg kan godt lide. Jeg har ikke chancen for at svare. I var kun lov til at komme ind, fordi der er simpelthen ikke lov. Godt, men så bliver det sådan en lille. Thy Trier bragte på banen, at den mildeste form for kvindelig omskæring, der hedder sunna, er funktionelt identisk med den mandlige omskæring. Det er i sådan en grad, at fremgår bemærkningerne til det her lovkompleks, han snakker om. Er der slet ikke nogen, der kigger på det her fra et ligestillingsperspektiv? Det er et fantastisk eksempel på uligestilling i loven, at piger er beskyttet og drenge ikke er. Jeg har forgæves forsøgt at få flere af Folketingets ordfører på området tale, at de bliver ved med konsekvent at henvise til sundhedsordfører. Men der er altså et kæmpe uligestillingsproblem her, venner, som nogen er det talt skulle tage og tage op. Det var bare det, jeg ville sige. Jeg skulle måske også kunne lige præsentere for først. Ja, Peter Bøtje fra det nordiske kokkoncentrum. Jeg er både læge og forsker. Jeg har to kommentarer. Vi hørte, at 5-10% af alle jøder ikke er omskårende. Jeg tror ikke, at de 5-10% bliver frosset ud i kulden. Det tror jeg ikke, jøder gør. Og det vil sige, at man kan altså godt være medlem af fællesskabet, uden at være omskåret. Det synes jeg er en meget vigtig observation. Det andet, jeg vil sige, er, at jeg var rystet over Clemens Kappels indlæg, fordi alt, hvad Kappel sagde, kunne bruges til at forsvare kvindelig omskæring. At det er i orden, at man påfører ledelse for sine børn, så de kan være medlem af et kulturelt fællesskab. Jamen, herre Jemini, så er kvindelig omskæring jo også i orden. Så fik vi også det argument, for jeg ved, der er mange af jer, der beder om råd, men vi når det simpelthen ikke. Det er tid til at runde af. De mange af nogle kvindelige stemmer i den her debat. Og har de sådan set til at danse også til dig, så... Der er mange simpelthen nogle kvinder i den her debat. Nu er det mange, der har mikrofonen, og jeg vil gerne sige som kvinde, at jeg synes, at der mangler kvinder i debatten. Og det er der selvfølgelig også relevant i den her sammenhæng. Vi har haft en kvinder i panelet. Vi har haft kvinder blandt politikerne, der kunne stille spørgsmål. Måske er det egentlig måske meget relevant, også i den her sammenhæng, som vi prøver at gøre også i forhold til ligestilling, at begge køn har en interesse i de her sager. Det er fuldstændig enig med dig i. Begge køn har en interesse i de her sager. Det er faktisk også noget af det, vi arbejder på i tværpolitisk netværk for seksuel og reproduktiv sundhed. Vi prøver også, at vi ikke bare bliver en pigeklub, men at vi rent faktisk også får mændene med. Så derfor kan jeg kun være enig i den sammenhæng. Men der skal være tid til, at I lige kan nå, og hvis der er mere klar for noget, og få en snak med hinanden. Jeg kunne høre, hvordan snakken gik i pausen. Og jeg siger til de mange af jer, som har været inde og sige, at I var rigtig glade for, at nu kom det her arrangement, at det er jeg faktisk også. Jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for den debat, vi har haft her i dag. Jeg er glad for, så alvorligt I har taget det, og så engageret I kom med jeres oplæg til oplægsholderne. Jeg glæder mig over mine kolleger som folketingsmedlemmer, der har engageret sig her i dag. Nu er der godt nok nogen, der ikke gider høre på mig mere, kan jeg se, men hvis vi ser bort fra det, så har det været fantastisk at skulle følge jer i den her sag. I har været et engageret publikum. Debatten slutter ikke her. Debatten vil garanteret komme til at fortsætte, men I har alle sammen bidraget til, at vi som politikere bliver, nogen kalder det måske forvirret på et højere grundlag, eller på et mere oplyst grundlag, men jeg vil sige, at vi har fået nogle nuancer i debatten, som jeg i hvert fald ikke får ved at læse på min Facebook-side. Skal vi ikke tage det fuldstændig derfra? Vi har fået nogle nuancer i debatten i dag, som har været vigtige indspil til
den beslutningsproces, som jo er kørende i det her demokratiets hus. Så tusind tak, fordi I ville være med. Gå ud og tage jer en kop kaffe, og vi snakker.